Det kunne allerede have. Jeg havde ikke engang set. Jamen altså, jeg er hurtig. Discord! Hallo! Hallo! Is it me you're looking for? Der står stadig som offline den på Twitch. Hvad er det, Twitch? Jeg er på Twitch endnu. Stream på Twitch i dag, ja. Følger du ikke hans YouTube-kanal? Jo, men jeg ser sgu ikke hans videoer. Han lancerer det jo. Jamen, jeg ser ikke hans videoer, for helvede. Ikke sådan ADR et eller andet, du hedder. Jeg hedder bare Tintin nu. Det var så højt, der. Tintin hvad? Tintin, det gør du. Yes. Underscore DK. Lige nu står den som offline ved mig. Jeg ved ikke, om der er et delay på. Nej, jeg skal bare lige opdatere den. Det er nogle gange, den ikke selv går i gang. Lige sådan der. Yeah. Nå, nu ligner det. Og du har selvfølgelig ikke logget ind. Tak, Twitch. Godt af. I'm only human. Er du? Ja, sang så. Det er jo musikken til Andromeda. Mass Effect. Ja. Yeah. Altså cancer-effekt, eller hvad er det? Ej, du skal ikke svine dig til. Nå, okay. Så bliver du bandet. Han har bare spillet hardball nu. Jeg vil sige, at jeg faktisk har aldrig set Mass Effect, eller spillet det, så jeg aner ikke, hvad fanden det er. Så er jeg faktisk lidt skuffet. Det er et klasse spil. Mangler bare lige kan. Det var egentlig meningen, at Jørgen Let, a.k.a. Toppe, skulle være med, men han spiller allerede competitive lige nu. Lol. Faget. Mangler også lige hurtigt Kaja. Ja, ja. Du. Jeg er meget i tvivl om streamen kører lige nu. Kan I, den ser ud til at være live ved mig, men jeg er ikke sikker på, om det rent faktisk er live. Åh, det virker lidt sådan. Nå, men jeg skal bare tage noget def med de andre, der kommer ind så. Hvad siger du til det? Let's do it. Jeg skal mæske mest af dagen, så... Ja, hvad siger du? Jeg skal mæske mest af dagen, så... Nå, du er godt varmt op, så... Så er det stort. Så er det stort for vand. Jeg skal mæske dagen med en time. Gonna kick your ass. Let's roll. Men der er også tasse af det hele, så det er jo fint, ikke? Okay. Jeg tror ikke, vi har spillet et par dage nu efterhånden. Hej Nata! Hej Nata! Jeg håber du kan høre os. Hej Nata! Det er vores faste seer. Nærmest uanset hvad vi gør, så er hun altid med. Det er mega fedt. Nå, hvor kommer du at tjekke ud? Kommer han til Rosa, det er perfekt. Voice, label, sådan der. Nice. Derfor er jeg hurtigt for det myttet. Ja, det var voice, label, noget easy. Okay, den er, min mus er ikke lavet, jeg lagde den i dag, hvis jeg siger. Jeg lavede det 2-3 gange i går. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg skal gøre på Twitch, siden at notifikationer de kommer til. Om det er noget, jeg skal sætte op, måske? Ja, det er ikke varmt op her i dag, mand. Jeg starter med en 5-7, gør det. Jeg starter med 5-7, det er helt fint, ja. Kan du lade noget spændende til workshoppen? Jeg kan mærke, at jeg er perfekt på ham også. Blærer mig. Jeg er lige til 3 års skud. Au.
til at sælge, ikke? Mm. Jeg tænkte, at vi så sammen der, vi skulle tilbage i magasinet. Altså, perfect timing, er det ikke? Perfekt, jeg lavede til workshoppen, altså. Hej, Johnny. Okay, hvor er Topper han sidder og spiller med det nu, så han kan ikke være med. Nu det er jeg stiller meget, meget dumt for. Topper han helt. Han sidder bare der. Han sidder og spiller competitive. Jeg ser den på gangen, og jeg hører det. Hvad siger du? Han nævner den på gangen en eller anden. Nej, han sagde han godt kunne, synes jeg. Ja. Ja. Jeg havde på fornemmelsen, at han gerne ville gøre det. Eller om vi bare ville være ham. Fane. Ja, Thomas og Fritz, de er lige nu sammen med mig. Du må bare være en fan. Vi kan godt lide fans. Altså, jeg er ikke så hovedet, der er ikke tydeligt, om der er pustet talk, eller hvad er nu sat den til på Twitch. Det er spændende. Kan man ikke sætte til, eller? Nå, nej. Nå, det er fordi, hun skriver en mega lang sætning. Jeg ender med Twitch. Det var en lang besked af. Hvad er det for en karakter, du har? Jeg er ikke med på, hvad det er for noget, I spiller. Det er sådan middelagtigt, om det er noget fantasi, eller hvad er det for noget, I spiller? Jeg tror ikke, at hun faktisk skulle være afstændigt. Det er faktisk kødende. Det er mega fedt det der. En elver, det er så bare. Det er så bare en gus. Der var ikke så meget med at snakke dyr og sådan noget. Du prøver sådan ud, et billede af din udklædning og sådan noget. Det var nice at se. Det kan være, at jeg er et af mine gamle også. Det er ret sikker på, at jeg har fået en masse billeder og videoer og sådan noget dengang. Er det bedre det her? Jeg har lige skruet ned for lyden, hvis det var nemmere måske. Jeg tvivler, at man skal sætte lyd på streamen, fordi hvis man gør det, så kan man sådan høre, hvad andre siger, når han ikke snakker til os. Ja. Men samtidig, så kan man høre sig selv. Jeg er også gået ned. Så kan man skal tælle lyd, eller ikke skal tælle lyd. Det er faktisk ret interessant. Ja, fordi nu så siger hun, at min stemme den er meget lav forhold til resten. Så jeg vil sige, jeg kan godt sådan se, hvad du skriver, hvad du siger, når du snakker til streamen, ikke til os. Nå. Skal man ikke gå one dig only?
Ja, det skal man sige. Men den er med på sig. Jeg har mig ikke skidt. Minus 1 i skud. Hej Mads, godt at se dig. Og one dig den der. Ja, det håber jeg også, det bliver min første på Twitch, så jeg er også lidt spændt. Og min første med CS. Nu rammer jeg garanteret ingen sky i dag. Åh, det rammer jeg da alligevel. Så alligevel ikke. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, at spillet ikke er for højt. Ja, så må jeg lige sige til. Så må jeg lige prøve at kigge på nogle indstillinger. Lækkert. Hvem? Jeg vil skyde på, at det er nogle russer. Nå. Din mor! Din mor? Så må jeg nok sige, hvor meget jeg hører dig. Ja. Okay. Hver dag. Hey. Okay. Det hedder bromance. Ja, det er faktisk rigtig, NATO var den første, der fulgte mig på Twitch. Nå ja, det er den booster, det er den. Fuck, det er god. Jeg tror faktisk, det var Thomas og Nato, der var de første, der fulgte mig på Twitch. Er min stemme bedre nu? Det var godt at høre. Ja. Yeah. Jeg ved ikke, om jeg følger dig. You don't. I know. Au. Hey, honey. Hallo. Den sprøde stemme. Nå, hvad er der, der står der? Oh, fuck you, man. Det havde jeg ikke engang set der. Du stod bare i FK oppe i hjørnet. Ja. Jeg skal lige meditere, hvor vidt jeg bliver rundt. Følg lige og lag. Ah, nice. Og der var det ikke 1D? Jeg har faktisk en gammel video fra dengang jeg spillede rollespil med mine 11 kammerater. Da vi havde vores kostymer og sådan noget. Kan være jeg kan prøve at lægge den op et eller andet sted måske. Så kan du prøve at se det. Faktisk var det også kostyme vi havde. Vi var tre kammerater der spillede sammen. Det var ordentligt. Du får mig noget på 13 HP. Nej. Jo. Det er ulækkert. Til lidt. Bare bliv ved. Hej for tid! Det var ikke med mig lige. Haha. Got knifed. Ja, selvfølgelig. Min test livestream, hvad er det for noget, eller? Jeg kommer nok til at snakke sådan halvt in-game, halvt sådan på stream-agtigt. Kan vi bare snakke om en land inde på Discord, så du kan høre, hvad du siger til stream-agtigt? Og det er fordi, ellers så kommer der mega meget echo mellem mig og Kaja, det derfor. Nå. Så kan jeg. Okay, det er det fucked. Gå nu væk. Det forbiere mig seriøst, det er ikke free for all. Jeg ved ikke, at skyde med teammates. Må du hellere have det free for all? Så synes du, det er meget bedre? Ja. Hvad siger du? Hvis det er free for all, så får du meget mere træning ud af det her. Du kan stå i 10 minutter uden med eneste person. Altså eneste enemy, men du har helt masse teammates.
Free for all, så kan du bare skyde andet. Ikke hvad der er Olle, og han længe kan tage. Hvad? Jo, Kai, hun kommer lige om et øjeblik. Det vil man finde ud af, at man ikke har låst sin hoveddør. Fuck it, dog. Er du bange for? Oppe imod skandet. Jeg skulle bare lige ud og... Jeg ved faktisk ikke, om... Ser det fint nok ud, skatter? Måske ikke så far. Lidt ned. Jeg sidder ret højt oppe, hvis du kan stå med. Og sådan her stik. Okay. Det er ikke. Ja. Jeg kan bare lige opdatere en gang. Nu fik jeg da rettet mikrofon-headsetet. What game? Jeg har rettet lidt noget. Det ser lidt bedre ud, ja. Og jeg har en bro. Vil du join os på Discord? Ja, det skal. Okay. Jeg... Fuck sick, Fritze. Står lige og snakker med Kai, jeg skal ikke komme og tase mig. You little bitch. Okay, og lad lige sætte mig en Twitch-video. Lad mig se, hvad det er. Det er vist en testvideo af den her Twitch-agtigt. Jeg er ikke helt med på. Så er han også på vejen, så er vi snart fuldt tallige. Du har lavet en 29 sekunder lang livestream for 21 minutter siden, hvor man kan høre baggrunden af Masterchef. Jamen det var vores test. Det er fordi jeg startede den, mens Kaja sad og så resten færdig. Bare lige for at teste hele. Masterchef Kaja. Det har vi begyndt at se fra starten af, den allerførste amerikanske Masterchef. Fra 2010 eller sådan noget. Masterchef er også godt. Hvad siger du? Jeg siger, Masterchef er også et godt program. Ja, jeg synes faktisk, det er meget underholdende. Overraskende underholdende. Det er også Gordon Ramsay jo, altså han er underholdende i sig selv. Ja, det er han faktisk. Ramsay, det er godt, yes. Hej, der er bare. Hej. Mangler bare Kaja, så er vi fuldtændig. Jeg var jo lige i D-Ring game. Det var en normal game, eller? Hva? Jamen, jeg har jo... Jeg har jo ranket op til MG2. Nå, jamen jeg er MG1, så det går meget. Jamen det er så jævligt. Min karakter er den her. Jeg gider jo ikke være på de rank. Jeg skal ned på min kælder. Masterchef, det er et godt program, jo. Vi så det meget godt på det danske. På min smøf. Allan! Pommes! Kom frit. Så det er det jeg stream det her. Ja. Er der med det? Er der rules? Nej, det tror jeg sgu ikke. Bare ført ordentligt knæk. Så er der jo rules. Jeg tænker eneste ret op for ordentligt, gør som jeg siger. Alle ved min kommando. Det lyder meget færdigt, ikke? Det er en rule. Au. Ja.
It hurt. In my butthole. It hurt. What? Damn. What? What? Terrorists win. Siger der? Nå, men det kan være, vi skal starte en komp så. En komp? En competition. Skulle man så lige gå op og varme noget mad? Nej. Har du ikke spist endnu? Ej, Arnold, lad os have den stående ude i køleskabet. De spiste lidt pizza, så... Men Fritzi, du er også lidt... Okay. Det er en speciel ting. Det er jo også dig selv, der sagde det. Nej, men jeg laver den op. Har I spillet Mario Run? Nej. Vi har et liv. Det er godt. Mario Run på telefon, det er godt. Det er lige kun på Android. Jeg har ikke spillet anden hele dagen. Oh wow. Jeg har et liv. Det er også meget muligt, at min chef han har downloadet det på sin telefon. Så vi har siddet og battlet. På hver sit kontor. Laver I noget i jeres firma? For det eneste jeg hører, det er sådan, I spiller CS sammen og... Vi æder kage. Og æder kage, ja. Okay. Vi smadrer kage. Og så er der pizza fredag og cola fredag. Hvad er det igen, den delicious lyd? Er Kaja, der kom ind i chat i... I chat. Det var nu egentlig min... Men jeg vil melde med det der, det er fandme bedre. Wait, what? Altså, det ser allerede nu nice ud, virkelig dækning. Og jeg har kun lige set billederne fra spillet. Hvad? Det der Super Mario Run til Android. Men det er jo sendt mig. Ja. Det kan man downloade det. Mike har også spillet det der Tiny Towers på Android også. Ui, det er godt. Er det godt? Spiller du det? Tiny Towers? Er det ikke det der... Nej, det er Icy Tower, sorry. Åh. Oh. Hvad hedder det? Icy Tower. Det kender jeg ikke. Du får smæk i chatten for det der Mario Run. Er det en dårlig version af Super Mario på Nintendo? Jeg kan ikke finde ud af det der. Man skal betale det rigtige penge for at gå videre til en boss. Det skal man sgu da ikke. Man skal bare, hvad hedder det, level up. Ellers skal du betale 79 kroner. 79 kroner at once. Uha. Du også spilder penge, jo. Du spilder penge. Ja, det sagde du da ikke i går. Hoster du mig? Hvad er det for noget, skat? Du hoster mig? Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg har aldrig prøvet det før. Når hun hoster dig, så hvis folk går ind på hendes stream, så sender de. Nå, så du... Jeg ved ikke, om det fungerer på den måde. Ja, Kaja streamer nu, men hun streamer dig. Okay, så hun videregiver. Ja. Nice. Jeg har ikke glad ud af det. Hvad er din... Jeg kan jo blive, der kommer noget, at jeg ikke spiller. Hvad er din Twitch? Hvad er din Twitch-channel? Hvad den er? Tintin_dk. Original. Ja, helt nyt, det også. Før der var den ADR 38-92-89. Men det fik jeg lige ved, det ændrer du nu. Det var bare nope. Så tror jeg nok lige, at fisken er indkommet. Fisken? Fisken? Lock-type. Lock-type. Nej, du har CSGO i skub. Åh ja. Og Lock-type, ja. Det er jo fra Uplay. Det er fra Uplay. Ja, Rainbow Six Siege. Hvor lang tid siden du har spillet det egentlig? Stop, Tommer. Ja, men jeg har jo downloadet det. Kaja var sådan lidt. Kaja var sådan lidt. Download. Han hentede det til 2 timer. Vi sad til klokken 1 om natten og spillede, og så er det færdigt, når vi spiller det sidste spil. Nej, jeg skrev til dig. Du sagde, download det. Så sagde jeg, hvis jeg downloader det, så er du færdig lige så snart det er, at jeg er færdig med at downloade det. Og så sådan, næh, download det. Og så skrev jeg sådan, nå, fair nok, så downloader jeg det. Lige da den var færdig, så går jeg ind i Discord og sådan, nå, men tak for spil. Hvad er din undskyldning også? Det er bare... Du er bare papir, ikke? Nej, du er så grim lige nu. Hvad? Nej. Jo. Du kan ikke se mig. Du kan se den her. Du kan se den her.
du skal tage... Jeg giver to sekunder på mig. Lige et øjeblik. Er det så til mig, eller hvad? Er det alle, der er til mig? Kommer en privat besked. Der kom lige her. Det er super fedt, hvis du lige går ind i frame næste gang. Det var... Jeg så kanten. Det var lige i kanten. Du skal tættere på nu, Skabs, du skal være med. Ja, det er til topper. Okay, det lignede, at det var til mig, men okay. Der var sådan en finger lige i hovedet. Vel, lige har du sat LAN op? LAN? Der er det. In the face, eller? Det er det, jeg siger. Det var nok med berent på mig. Du får lige den her, værsgo. Nå, tak. Nintendo Switch, den, hvis den ikke var så dyr. Nej, den er ikke engang så dyr igen. Men der er ikke nogen spil til nærmest. Men du kan finde Skyrim. Nej, på min den grund til, du kunne finde på at købe det, var fordi du bruger for mange penge på alt muligt. Hvorfor skulle man spille Skyrim på sådan en? Jamen det forstår jeg ikke, for det er jo... Har du fået hyldet med din mus? Ja, den har jeg lige her. Nej, det er ikke din mus. Det er også din mus, den nye. Den er drillet en gang i dag. Hvad har du? Det er noget, jeg så lige overhovedet kan se. Kæmpe burde være lave reviews på YouTube. Hedder MG, Allan. Ja, jeg burde lave sådan en lille ekstra kanal, faktisk. Ja, Tintin reviews. Ja, faktisk en god idé. Tintin reviews. Eller sådan, nej, du må få den på dansk, så skal den hedde Tintin kigger på. Det kan være alt. Hvad skal jeg kigge på? Ja, det er det. Alt og intet. Oh. Bare kigge på Kaja. Så får vi videre, Kaja. Kaja, du har en fan i chatten. Hvad? Det er Nata. Ja, Nata. Hun er altid faktisk. Det er dejligt. Ja, der kan godt være lidt ekko på Kajas stemme, fordi jeg bruger Pustet Sukkervores mikrofoner meget tæt på hinanden. Normalt ekko vi altid. Det er eneste grund til, at gamle ikke ekko, når de livestreamer på min, det er fordi, at det er altid mig, der råber. Ja. Du kan godt aldrig råbt. Har du råbt nogensinde? Nej, jeg kan altså ikke kunne hæve stemmen eller skrige lidt. Nej, hvem gør sådan noget, når de spiller? Altså, hvis du siger det, så... Hvem bliver mad, når de spiller, og der har ham og brugt? Jeg hører fedt over i baggrunden. Hvem bliver så mad til F, at de kan sidde og smadre hånden ned i bordet? På et meget stabilt bord, så en smus bare siger... Det er fordi du er dårlig. Jeg står bare stille her og hygger mig. Jeg blev flashed. Mit kill. Der er en spawn. Nej. Nu tager vi deres spawn, så spiller vi spawn. Ja, vi spiller spawn. Vi spiller spawn. What the fuck? Martin, det er en af mine hardball-kammerater og gamle skole-kammerater. Martin B.S. Hvad er det? Han bliver lige over det koala, eller hvad? Ja. Ja, præcis. Korean bodega. Ej, Chopper, du skal ud. Det er jo en 95'er sang.
Skal vi gå B? Der er på Pop FM, der er der 90 uge næste uge. Det bliver godt. Jeg måler punkter derop, gennem vinduet for os. Jeg prøver at komme lidt og flanke dem. Flanke dem? det er typisk familie, Nata, de vil bare gerne snakke med hele tiden. Flanke. Bare flank dem. Du skal bare gå. Tre bridge. Jeg begynder at lave callouts nu. Ja. Det er rigtig gik, ikke det, hva'? Jeg døde, venner, jeg døde. Der er ild på punktet. Ja, det var mig. Det er så Allan. Jeg er på punktet. Jeg er på A. Der var en. Kan du ikke bare kalde det side? Ja, der var en. Jeg er på punktet B. Hvor er det bomben? Nej, hvor er bomben henne? Jeg er CT. Ligger i knæet. Sejt! Der var en på bomben. Jeg tog andet bomben. Ej, hvad sker der? Altså, hvad sker der? I got this. Nej, ikke det bomben der. Alan, you can do this. Eller you're gonna lose. Så skal du lige reload den her. Du? Så der er en i channels. Better. Channels? Det er det nye. Det er dævende, hey. Channel. Han sidder fint, ham der. Oi, venner. Prøv lige at holde kæft. Hvad er bomben? Wow, that aim key. That fucking aim key, man. Han var det. That aim key, man! Ja, jeg synes ikke, at du pickede op på min Madison ref. Hvad? Sagde du noget? Skal vi force den her, drenge, eller hvad? Wow. Skal vi force den her, eller hvad? Skal vi force den her? Ja. Okay, let's force. Nå, ja. Ja, man er nok blevet fint på den, hva'? Tak, jeg er fin nu, kan I nu? Det er værst. Nice. Aim key. Hvorfor startede vi ikke CT? CT er nemmest. Det der musik skal være skræmmende. Kæft, hvor du kæmper, hvad du gør. Det havde jeg også gået, hvis jeg var med. Hvorfor er der med? Du prøver godt. Jeg havde clutch, jeg havde varme. Ja, det havde jeg også. Du plejer clutch. Hvis du har en tech 9, så kan jeg finde til clutch for dig. Vi lader jo bare lige en CSGO kamp, så se jer spille. Altså, jeg forventer snart D-rank, fordi vi har vundet alt indtil videre. Så hvis vi taber... Du forventer D-rank? Ja. Fordi vi har vundet alt. Ja. Lige præcis. Okay. Vi har vundet... På et eller andet tidspunkt, så må vi som taber rundet igen. Jeg taber aldrig. Altså, de sidste gange, hvor jeg har gået efter D-rank, så har dem, jeg har spillet med, de er sådan... De bare jordet afsted. Der var en, han sluttede med 50 kills. Bare sådan en, jeg prøver D-rank. Prøv nu at lade være. Det der musik var det forfærdeligt. Det musik, det er. Det der var så god, og det er da hyggeligt. Er det ikke det der fra Italy? Jo. Nej, stop. Ja, det er ikke det. Altså, det her map, det er jo inspireret fra Vanilla, jo. Ja. Præcis. Som ligger i Italy. Sjovt nok. Som ligger i Italy. What a trade. Jeg ved ikke, hvorfor vi skiftede klokken. What a trade! men thank you! Faktisk er skuffet. Du kan noget, det er to ret. Der er 14 dage, så du to ret, hvis du... Vi tager på dig. De har smoket. De har smoket heroppe, eller andet. Har de? Ja, der står en lige herinde til venstre. Lige her til venstre, du skal ikke hoppe, hvis du går her. Gå væk. Han ved godt, vi er der. Gå den anden vej. Er der, han spoiler totalt? Au! Det gider jeg heller ikke, det der. Vi skal ikke gå den der vej. Vi går den der vej.
Der er noget i vandet, tror jeg. Nej, går vi den her vej. Åh, han er bare der. Var han der? Han var lige til venstre. Jeg elsker de her brolaut. What? Der er en der. Tænk nejmeister. Hey. Hvor? Du dænker ham ellers. Var det ingen hack, det der? Ja, det var det. Det var lige 46 damage, lige i ansigtet. Nå, skal vi købe, eller hvad? Skal vi købe? Ja, skal vi IK en til? Jamen, så IK vi en til. Skal vi bare lave fuld... Hvorfor? Frit til. Hvad fuck laver du? Dammes! Okay, du har købt. Nå, mange. Jeg har købt IK, I får det her rigtig med penge. Nej! Nej. Jeg synes, som vi ikke havde rigtig. Jeg har glemt min... Ah, jeg har glemt min pistol. Au. Det er fordi, jeg er gammel. Så har de bare sådan en... Åh, oh, for satan. Så skyder vi lidt igennem den der smukke, og så bliver vi bare møvet tilbage. De har en scout. Har en scout på B. Skal vi gå ind og plante bum? Jeg fik en. Nej, det skulle vi ikke. Det skulle vi ikke. Det bliver så et stort sæt. Nej. Jeg ved ikke. Hvor er han henne? Ane. To side. En inde og en bagved. Hvad fanden er det for et sted? Nej! Hvad er det, man så siger? Toby! Ja, det er Toby. Toby! Hvorfor er det, han har sagt? Du har ikke noget at gemme. Hvad har du at gemme? Vi skal vente et minut. Jeg har armor. Jeg har ikke noget liv. Jeg har da liv. Jeg har 18. Det er mere end katten har. Lige stop. I stedet når Kaja først er færdig med ham, så... Jeg har virkelig hørt om matematikeren, hva? Hvor mange liv har du så mere end katten, Allan? Ja. 9. Så... Der var jeg fandme snap i det her, hva? Wow! Det er ikke lige kort. Han havde forudregnet den. Det er en joke, han lavede i morges. Det er bare sådan en reuse. Nej, hvor er du dårlig? Ja, det er ikke engang! De stod lejlede op! Jeg tror, du skal gemme dig, hvis man er safe. Hvis du skal save dig op ude i courtyard. Hvad fanden var det? Det var lidt skold, det var lidt skold. Kick Ellen. Det er fordi, jeg blev så overrasket over, at de bare stod der. Det havde jeg ikke regnet med. Oj, det var tæt på. Der var du heldig. Det var lige før du røg ud. Det var den stream. Nå, men jeg er blevet smidt ud af stream, så hej. Ja. Det er slut. Det var hyggeligt. Jeg flasher. Nej. Jeg flasher ikke. Jeg flasher alligevel. Kunne det ikke være sjovt, hvis det var en frisk? Nå, okay, sådan safe. Jeg er Molly. Me too. Inde i butikken. Hvor er Tjekki? Der er en boost. Fuck, det var skødt det her. En foran lige under boost, tagget 50. Under boost. Og det er så Fritz med hans træsjov pistol. Hvor fanden er du hen, Fritze? Hvad laver du? Hvad laver du? Ej, du er helt vildt stille nu. Med en fin digel. Randik? What? Randik? Der ligger en ægge. Randi? Hvem er Randi? Are you cheating on me? Altså, jeg så to inde på B. Ved du ikke, hvem Randi er? Nej, jeg ved ikke, hvem Randi er. Hvad? Det er sgu Randi! Randi? Var det mærke, der er nogle svære modstander, vi kom mod? Ja, de er super gode. Jeg tager sådan noget. Det er super gøl. Supergrill. Er det en Weber-model? Super Weber. Og kan den fås med gas, eller er det kun kul? Supergrill. Så
der har Fnitter kun 50 dollars. Yeah. Ja, man har da en våben, han ikke? Nå, jeg har fået en dag, han skal droppe mig. Super grill. Det er til at købe en decoy. Hvor skal vi prøve at løbe hen af? Hey, jeg har ikke plads til decoy. Nå, jeg prøver at løbe udenom af. Jeg er flash lige i det der. Sådan der. Bum. Så er vi flash det. God flash. Tak. Det er fandme rart, at du supporter den her spil. Oh, bag boost, AVP. Du var lige mærke på noget. Jeg troede lige, at man kom ind igennem, jeg forstod det ikke. You scared me. Put the page. Okay, der kommer faktisk en. Du går blæt. Lige i bygningen. Lige i bygningen. Ja, det er til venstre for. Lige i. 20 kroner. Oh, det spiller på skærmen. Han er hurtig, ham der. Jeg har droppet en B. Du er inde på det kan gøre din, gør din information bedre, til Rune. Det er så skide god info. Hey. Er han ude på midten, eller ikke? Kommer der en bitte? Hvor kommer han, Montbar? Den er værd på der. Nice. Yay, vi vandt. Yay, finally. Hvad er det for en gay sang? Det lyder som sådan noget af det der Tokyo Hotel. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for det lort. Jeg unboxed den, okay? Bare... Unboxed den? Kan man det? Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Det kan man da ikke. Kan man da? Hvis man har et music kit box. Hvad laver du i det hjørne der? Jeg var lige gang med at spille på mit telefonsted. Dør jeg. Ja. Ej, jeg hader. Prøv især, der er nok en, der er tryhard i dag, var det noget, Mads? Jeg kan se, du laver da ikke noget. Nej, skulle jeg. Hvor var han henne, Thomas? Han har bevæget sig noget eller andet. Han var lige foran sig. Han var der. Tab ud af vinduet. Du skal holde op med det der tab ud af vinduet, Pins. Den er i full screen. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke skal tab ud. Jeg tror, jeg har fundet ham. Jeg tror, jeg har fundet ham. Jeg har B. Jeg er på A. Og jeg står 9 hernede. Jeg står 9 der. Kæft, det var sjovt, det der, mand. Jeg står på balkonen. Det er worth it at tabe til det der. What? Åh, det er op. Det var fandme godt. Men der er ikke nogen foran ham, var der? Sorry, Nette. Det stod jeg slet ikke. Jeg har ikke nogen penge. Nej, det er jeg ikke. Det var ikke nyt. Kan du ikke smide nogle deagles, eller smide nogle Tech Nines? Super deagle! Du kan få en Tech Nine. Den tager jeg, den. Nå, du... den der, okay, nu har vi styr på den. Ja, yes. Rush him, baby. Au, for fuck's sake, han er hurtig. For fuck's sake, man. Så har han bare en lille lynerpøller. Lynhurtig rulle. Han er tagget. Nej, hvor det være med wallbang. Så sagde det, hvis vi lader nu være med det. Han står oppe på broen, og så har han 60 HP. Så blød jeg. Gå tilbage, og så booste Kaja over Allan.
Skal vi prøve den? Nej, nej, nej! Nå, okay. Det var en god taktik. Hallo, hey, Kasper. Hey, Kasper. Who is this Kasper? I don't know. Ja, man kunne bare gå på vandet i det her mørke. Man, do you not know? Skal vi købe, eller hvad? Sniper, garanteret. Jeg tager med det. Jeg har råd til en. I har råd til våben. Den der digge, jeg kan mærke, kommer til at ske. Ja, I har alle sammen råd til AK armor. Nej, jeg kunne råd til en digge. Ja, du havde råd til AK armor. Jeg havde kun råd til en one digge. Jeg vil have en digge. Dem one digges, you know. Nå, det vil jeg så åbenbart. Det havde jeg tørt ikke. Det havde jeg ikke. Der er en, der rusher i B. Rush B, please. Ej, fuck sick. Nu dør jeg. Ej, hvor er du dårlig frit. Det er, kom nu. Er det en dikker, eller er det en stor spammer? Jeg tror, han står og skyder. Åh, for dig! Nu går jeg. De løder! Det er ret offensivt. Der står en derop. Du bliver taget bagfra hårdt. Jamen. Der er en, der skubbet op. Ja, ja. Hvad var det, jeg sagde til dig? Jeg var skræmmest. Fuck, vi får smisk, mand. Smisk? Smisk? Smisk, ja. Kunne jeg få en kop med smisk? Sådan, åbner sådan lidt, fordi jeg er anbefalt, men jeg skal bruge det der låsefunktion med fingeraftryk. Og jeg har fået den låst helt op på 10 minutter nu, for jeg bare ikke kunne på 10 via. Klip ikke? Hvad på din? Hvad for telefon? Samsung Galaxy S6. Låser den også? Ja, den har det. Robin har smuttet både deres, og de siger, det virker, og jeg kan ikke få det til. Jeg lader låse den i 10 minutter. Så jeg lader låse den 3-4-5 gange snart. Nu har jeg låst den igen. En B-side. Ja, side omkring. Der er en boost. Ikke tage mit ord rigtigt. I må ikke begynde at sige, hvad jeg siger. Jeg er bare født med en grim mund. I må kraftigt med sige lige, hvad passer mig. Åh, jeg skulle til skide gamle, fordi jeg så, hvor han kom løbende. Ja, booster clear. Okay, der er en under vinduet. En i dag. Jeg var tjekke først. Tunnel. En spawn. Han har CT med 50 HP. Var han den, Thomas? Han var... Og der er en der, helt inden for inden. Ja, der var en i tunnelen der inden gang. Gå B. Det gør det bra. Åh, oh, okay. Der er en, der gik B, og så er der en, der er højre. Helt nederst til højre. Der var en derinde. Du går blæt. Helt ned ved statuen. Ja, to. Der er kom, vi skal ikke den her vej. Lad os gå. I har 25 sekunder, så... Der var en derinde. På tidspunkt. 25 sekunder? Jeg skal købe bruge mere. Ja, okay. Deres topfragger, han har spillet 113 timer. Jeg bum. Som man nu gør. Han er russian, så er han professionel. Du er så død, han kommer nu fra venstre side. Kom, han kan ikke finde bomben. Hvorfor lister han? Jeg kan bare liste han. Bare sådan... Han lidt... Så ham der techmeister, ikke? Han er altså... Hans Steam-profil er så ny, han ikke har sat den op til community nu. Ja, jeg tænker, okay. Vi bare skal lave for, at vi går i spil med ovnen. Jo, lad os gøre det. Du går på lidt, bare rush B. Er der ikke noget med på en antal booster over i back, eller ikke? Ja, jeg skal ja, ja. Du booster bare mig, ikke? Jamen, det er min altså ikke. Ja, ja, ja. Let's go! Boom! Nu blev vi nakket trækket lige. Bum. Bum. Oh. Oh, baby, you're killing it! No, no. Fuck this guy! Jeg er 10 okay. Var det ikke også lidt ham i ryggen skyld på dig? Der er en lang. Du har bumpen, Thomas. Men du kører bare, Thomas. Du kører bare. Så er der noget her. Over. Anden side.
Ej, jeg nåede den næsten. Smoke was fat. Hvor er du dårligt. Wow. Har du kæft? Hvad siger jeg ikke, du? Det kører du godt, når du ikke skulle være. Okay. Så Fritz, igen er du oppe på en af de der mærkelige kanter. Det er som en kat. Nu bliver du skudt. Du var der ikke til at bande mig op. Hvad fuck er det for noget? Det er da sådan, det er. Hvad så der, hej? Ja, det er faktisk slasker. Var det ikke noget, vi snakkede om igen med V-Rank? Jeg tror, vi er på vej til T-Fan. Jeg er faktisk fan. Jeg er faktisk lidt fan inden i. Jeg skal nok klokke sådan her. Så det vil sige, at du trækker os alle sammen ned, eller hvad? Ja. Hvorfor køber du en Deagle, når du har ikke råd til AK? Når jeg ikke har råd til AK? Du har råd til AK. Jamen det var fordi, at jeg skal lige lave nogle... Flash igen. Så bare flash nu. Nice one, Deke. Han er så kæm. Nej. Hvad med, du snart får prime på det lort der? Lidt. Hvad med, at du bare spiller på den her account i 6 mere levels? Giv mig nogle penge for det, så gør jeg det. Nice. Jeg kan også få vare på min main, hvis det er. Hvad er level af den? Eller igen. Hvor højt? Jeg tror, den er lidt for høj. Hvor var den henne? Nede under. Den der dør lige til venstre der. Nede hvor man kommer ind. Lige der. Jeg lige du så ham lige. Ja, der var han. Det var lige hvor, der. Hvor pakken er der? Den ligger lige nær. Og så skal du bare lige ned. Ind på side. Og så lige put bumpen ned. Jeg så ham endda. Lige der. Eller. Der vil jeg faktisk sige, at Thomas' forsøg var bedre, fordi han plantede næsten bomben. Han roste mig. Nej. Så er det tid, venner. Så er det tid. Bare alt for lort. Ja. Det gik ikke så godt, nej. Jeg roste ikke dig. Jeg var ikke meget godt, når vi havde to. Der er en bag boost hele tiden. Oh my fucking... Jeg kan ikke lide ham der. Hvad fanden var det der? Skal jeg bruge den til? Hvad fanden? Thomas, han fik en bolig. Eller... Han er klam ham der. Jeg tror, det er bare klam. Hvad var det for et wallbang på mig? Hvor var du henne? Venstre side, dernede for enden af water. Har ikke bare stået henne og finde et eller andet sted, eller hvad? Nej. Jeg er ikke så god til at tegne. Jeg tror faktisk, Kaja, du er meget god til at tegne, er du ikke? Hvad? Du er meget god til at tegne, er du ikke? Jeg tegner ikke rigtig så meget mere, egentlig. Jeg kan tegne en stickmand. Jeg kan tegne en perfekt stickmand. Og du har også øvet dig i mange år. Ja. Jeg har faktisk en DBI. Go Kaja. Fuck! Nice. Allan. For helvede skat, du skifter navn til mig. Bare gem dig. Allan, gem dig for helvede. Venstre side, Allan. Diffuser nu sikkert. Nej. Nu. Nu, skyd! Sweetheart, we had it. We had it. You lost it. Nu skal han have AK. Nå, men Kaja, D-Rank, var det det vi snakkede om? Ja. D-Rank er godt. Så kører vi. Det
Det er også bare sådan en lorte bane, det. So many flashes and smokes and... Jeg lægger bare. Ja, ja. Er du blevet skudt igennem smoken? Vi er under boost, under boost. Jeg har ikke været ude. Så er det bare ude at dø, Chopper. Smask. Han er så tydelig. Det er det eneste, du kan sige, når du er nogen, der er bedre end dig. Han er så tydelig. I stedet for bare, så jeg skal. Måske Smurf i hvert fald. Kan jeg folk, der spiller med en... Nej. Sig du hver gang, du er bedre end dig. Nej, fordi er du bedre end mig. Jeg går... Lad bakke jeres op. Jeg går B. I fucking tiden. Jamen, du er også en tydelig type. Jeg går B. Så er du fløjt. Det er ikke til, at jeg får et ord indført, mand. Siger du? Jeg siger det ikke til, at jeg får et ord indført. Jamen, det skal du heller. Du skal bare tige stille. Du skal bare sidde og tænke pæn ud. Det kan jeg det er så svært. Det er bare en B. Ja, jeg ved. De planter B. Jeg planter. Jamen, så GG. Jeg går ind og dø. Så, bare tag den, Thomas. Tag den. Ej, så gør jeg, mand. Åh, åh. Der er en bag, sorry. Var det en tag? Nej. Yes. Åh, for helvede. En bag. Bedre. Så greb ham, fucking. Flæk ham. Det bliver trykket lige ved bomben. Det gør vi alle sammen. Skriv i chatten, folkens. Skriv i chatten. Jeg tror, de eneste 8, der siger meld nu, det er os og Nata. Og så var der Mads, han var også, nej, Kasper. Og en Mads, tror du, var tidligere. Der er 8. Vi er 5. Ja. Og så Nata, Kasper og Mads. Vi har ingen penge, det var sidste runde. Ja, vi gør det godt. Man vinder altid sin IQ, det ved vi godt, jo. Ja. Og sin force. Jeg bliver natet på B. Og modlet på B. Jeg gemmer mig på A. Jeg vil ikke dø. Og ja, de er inde på B allerede. Obvious. Fucking headshot. Han er sådan en tydelig type, ham der Fritze. Stop, din lille lort! Jeg topper. Fuck nu, der er helt... Nej, det var fint nok. Good game! Good game! Good gamer! Well played. Til at vinde nogle baner, venner. Det var vores første, vi har tabt på det map der, faktisk. Jeg blamer. Ja, okay. Jeg kan til lyften. De ranks der, man får til. Holy shit. Det er det, jeg siger. Det er Nutshell. Når vi normalt plejer ikke på de der Master Guardian 1, når vi spiller normale maps, så har vi bare vundet en masse på det der, som gør, at vi har stillet rank. Topper D-ranket. Bare topper ikke allerede den. Det vil jeg faktisk ikke, om det var. Nå, skal vi prøve igen? Jeg vil gerne ned og være det. Og lige rank ever på Smurf. Hey, Martin er her også. Altså, 16-1, altså. Come on. Det er pejligt. Det var ret skidt. Og jeg ranked op. Kan vi spille andet end kanalen? Nej, det er godt map. Det er virkelig genialt, man. Det er helt sikkert. Altså, vi kan godt prøve den anden map, det skal det. Channel er en god deathmatch map, siger folk. Ja, det er okay deathmatch. Men også kun deathmatch. Vi kan tage, skal vi tage det sædvanlige, så? Ja. Det sædvanlige, så tager vi lige train. Hvad er det? Det er assault, military. Nej, lad være med det der topper. Lad være med det. Topper, hvis du lige går ud og stikker ud i toilet og skyller, og så lige køler af, så kan vi spille. Så kan du komme tilbage igen. Så snakker du rent.
Lige præcis. De maps der. Det der polske der, det forstår jeg ikke. Polska. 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 Zucker. Nej, zucker, det er ikke polsk. Nej. Jeg har fået det fra norsk. Norsk. Ah. Kæft for det lorte track jeg har skaffet mig, mand. Tik snak så grimt igen. Du skal bare tease lige, jeg stikker min arm igennem dig. Du bare lige. Hvad vil du? Kapsa. Så er der en Mads. Ja, det er godt at høre, Mads. Report him. Kan vi godt lide. Hvad? Report him? Oh my. Men jeg lige ude med hovedet, så jeg lige så rent i samtidig med, ikke? Det var det eneste, vi kunne høre i vores verden. Report? Hvorfor skal vi reporte Mads? Det var det, du sagde. Support. Nå, det er det samme. Nå, ja. Så må du bare tale dansk. Vi er glade for at se nogle faste følgere. Det er det fynske pis, der. Du må ikke være ude med mig. Inferno! Det er vores gamle faste map, jo. Så kører vi, venner. Så kører vi D-rank igen. Jeg ved ikke, om jeg vidste, hvad vi skal lave, hvis vi skal. Når vi skal lave Jim Sims igen, eller... Ja, det ved jeg heller ikke. I morgen. Det var meget sjovt at spille Sims, men så håber jeg ikke. Det var meget arbejde. Måske det var Rollercoaster Tycoon 2. Theme Hospital! Oh my god, Theme Hospital. Theme Hospital. Det er fucking fantastisk. Best game ever. Nej, det er fucking sjovt. Hvis der er nogen, der siger noget imod Theme Hospital, så skal du dø. Jeg har ikke imod det, så jeg siger noget imod. Imod. Hvorfor er du imod? Det er det fedt spil. Ja, hvorfor er du imod? Havde du ikke computer i 90'erne? Ja, jeg har aldrig spillet det. Hvor kæft for det sjovt at høre jer alle sammen. Det er mega sjovt at spille. Det er verdens bedste spil, man. Ja, det er. Meget undervurderet at spille. Bare fordi Thomas ikke havde råd til det. Det kunne faktisk være sjovt, men det kunne faktisk være meget sjovt. Det kunne faktisk være sjovt. Men jeg tror, at folk hellere vil sige Sims. Ja. Har du livestreamet Sims? Vi livestreamede Sims i lørdags. Der havde vi sådan 75-80 mennesker, der sad og kiggede på os, der spillede Sims. Det var meget hyggeligt, faktisk. Der var 75 mennesker, der sad og så jer spille Sims. Ja. Det fedeste var, at vi brugte en time og hvad? Vi brugte en time på at lave huset, når vi spillede sådan 20 minutter. Det havde bare at spille. men altså level design og character design er jo også vigtigt. Jamen, det er meget vigtigt, at spille. Det er en del af spillet, jo. Det er en bevægelig del. Kan man ikke mega meget customize i Sims 4? Det er lavet rigtigt. Også med husene, de laver meget mere brugervenlige at bygge i. Jeg er ikke den mest byggeglade person, men det ligger meget mere nemt i Sims 4 end i 3'eren og 2'eren. Kan man lave alle de der... Er det sådan nogle mærkelige vinkler og sådan noget nu? I stedet for at det bare er sådan... Ja, du kan! Vi kan jo lave skrot nu. Jeg får et knife kit, venner. Alle møbler kan du også få. En eller anden grund, så EA, de kan finde ud af ikke at fuck op i Sims. Det er for det. Hvorfor så at vi ikke ham der? Der skulle hun lige. Sims skal de tjene penge på, det andet skal de bare... Ja, de tjener også penge på FIFA, men de fucker alligevel op i FIFA. Men det er fordi, det er et spil der, hvor de kan fuck op i stedet til en penge. Ja, fordi folk de køber en penge. Nå, hvor skal vi hente du? Nå. Jeg tænker, vi skal til T-Sport og så blive der. Okay. Ja, men så er vi her allerede. Vi har gjort et godt stykke arbejde, venner. Jeg er stolt. Lad den der mølle derovre bevæger sig faktisk. What, man? Så er der bare sådan animationer med i spillet. What the fuck? High tech. Resten står bare stille. På lige se, så er der også vand deromme og sådan noget. Hold kæft. Der er faktisk noget sprøjt med. På silver. Så er det vej endnu. Nogle runde bolde. Tag lige over sprøjter. Hvor er sprøjter? Hold da, tag mig med. Ja, så tror jeg bare, vi går af. Nej, vi er på vej ind på benet. Til venstre. Og Jørgen. Det var Jørgen. Det var til mig, det der. Ja, så der er tre herovre. En til bedre, ikke? Det får jeg ikke. Fik du ham på side? Ja. Nej. Nice. Så blander jeg.
Jamen så... Måske vi siger til dig fejl ordentligt, ikke også? Hvor var han? Church! Ja, det er over. Plant. Det er over. Hvad er bomben? Der er der. Nice. Nå, den der. Hvorfor skal du ikke gemme kills? Fordi jeg er L.I.M. Plant, hvorfor planter du ikke? Og masserne af silver. Er den lige begyndt det? Skal vi også prøve Silver lige nu? Nej, vi spiller fuldstændig ligesom Silver lige nu. Jeg var mig ikke en skid. We got this. Tak for det. Der er overhovedet ikke noget moral til dig. Nå, okay, fuck you. En høj side midt. Okay, der er stadig mange på banana. På banana, der er to midt. Jeg har taget en midt. Der var en i bottles. Når du fik boilers? Ja. Det var en god smoke. Thank you. Det var det ikke. Smoke, faktisk. Oppe. Træn fra ham. Han hopper ned. New box. Jeg stikker af til en. Oh, really? Bare blive på A, skal du. Okay. Skal bare blive på A? Hun er der. Jeg er på A. Eller vi skal se T-spawn. Med så sidde. NEJ! Fuck. Kom og kør, Arch. Du gør godt til kraft. Kraft kommer ikke første gang. Har du ikke bare plantet den for vores apartments? Jo. What the fuck? Det var ikke skide smart, det der. Du laver, Allan. Nu kommer naten. Hvad er det, du laver, Allan? jeg ved ikke, hvorfor jeg skyder efter ham første gang. Det var bare sådan, der var han. Hvad er det, der er så kun, hvem du skulle holde det, så? Han er ikke kæft. Se, det virkede! Hvorfor ser jeg blame mig? Ja, tak. Du har fandme lukken. Allan, du er en fed idiot. Så synes jeg, vi bliver også dig. Jeg elsker også dig. What? Det jamen det er fandme første gang, jeg møder danskere i en matchmaking. Ah. Du spiller dem også? Ja, okay, men altså. Kender jeg så lidt, eller ja. Hvordan er det første gang, du møder danskere i matchmaking? Jeg sidder på svenskere. Jeg tror, det er fordi, jeg er for tæt på Malmø. Du er også den fækket, så. En side. Noget på svenskerne, ikke? En swag 7 på B. Get flicked. Nå, I er allerede på A. God flash! Jeg er en på B. Du hørte om det, der hedder minimap? Har du hørt om det med, at jeg er lige... Har I hørt med det der med at check A fucking site? Den sidste er B, så. Jeg blev taget på B sidste, nej, Helle, jeg ikke noget. Helle, jeg gjorde bare ikke noget af. Tak for det. Hvad så meget? Allan, du er mørk. Just like chocolate. Han sidder bare og bliver og hygger sig ham der. Men da I hørte ham. Say it to me! Hello, David. It's over! They got comeback, Kaja. Yeah. Vi har et AV, like... Jamen, det er så din skyld. Løb du da ind med en AV? Ja! Yeah. Like, really? Like, why? Why you do this, Holmes? Åh, nogen tager på den. Altså, jeg har altid haft begge mine forældre. Det er bare at snakke i chatten. Jeg laver de bedste smokes for tiden. Ups. Åh, din nade er meget på bananen. Jeg skal... Comet. Det gør jeg også. Skal ikke tage dig af. Det er ikke fint. Altså, jeg er nede på 88, så jeg er kommet til alle teammates, så... Det er bedst teammates ever. Den er patient, hvor der er teammates igen, der gik. Teammate igen. Fik ham. LOL! Han står sammen med Orben, går mod CT. Jo,
skal bare rykke af sig. Hvad? Så han kan jo godt gå tilbage, men ikke den vej. Jeg hører dem CT. Så er der CT. Han sidder bag funken. Der var lige en der ved de der kister. Jalla! Jalla! Du glemte noget for... Nej, nej! Nej, men gå! Nej, løb! Måske skal vi fælge, jeg går bag beslut dig! Ja, vi går B! Nej, jeg topper. Nej, jeg topper. Så jeg ved, hvad du vil. Du skal ikke gøre det. Hvad skal min AK hedde? Ismyr. Den mangler et navn. Okay, han står så i smukken. I CT. Giv min AK et navn. Jeg ved ikke, om den skal hedde andet, tror jeg igen. Ismyr! Just do it. Tidsdyret. Tidsmyre. Nej. Skal sgu ikke have tidsmyren. Det er næsten et spild af lige penge. Det er næsten et spild af dig. Du er spild. Samme. Hvad vil du have, Fritze? Giv mig den der MP. Jeg er stadigvæk off. Skills. Nej, jeg tager stadigvæk online. Kan du se det? Hvis du ikke giver mig den, der så bliver du er stadig online. Okay. Så er bare hendes Twitter lige gik fucked, som jeg siger. Det er bare med øverst løbende, altså. What the fuck? What the fuck? Du hopper ind lige. Du gik lige ind foran mig i det fucking sekund, jeg skriver. Bedst, jeg tager bomben. Jeg har bomben bare rolig. Sorry, Kai. Sorry. Jeg kan stå popcorn i beefen. Stå omkring bøjler. Hvorfor skal jeg det? En styr popcorn. En styr popcorn. Jeg ved ikke om vi faktisk skal købe billetter nu. Sådan fordi det er premieredag. Er der kun en dag man kan se den, eller hvad? Nej, men det er jo premieredag den 27. Han er boostet lige ud for mig. Men det er ikke også den 28. man kan se det? Han booster op på taget. Hvad hedder det? Udhænget. Nå, der lige. Han er deroppe, ikke? Lige bag døren. Deroppe, ikke? Thomas. Hvor? Ja. Lige over døren eller bag døren. Nej. Lige der. Nice. Der er en mere bag sitet. Godt det der. Jeg har set bomben. Jeg står på B. En til mod B. Det sidste mod B. Okay, jeg planter. De sidste to på B. Planter til at parte. Der er sidste B. Der er kun en tilbage. Ah. Nu planter jeg. Det der. Nice. Nej, vi har ikke set den nye meta. Men vi vil gerne ind og se den. Beauty and the Beast. Ja. Det vil du ikke se, du skal bare kigge på kamen, når Kaja kommer ind. Så er det Beauty. Ja. Og det er okay, jeg vil gerne være The Beast. Vil du gerne det? Ja, han er sej. Nej. Åh, lige når jeg er Beauty. Der må det være Beauty and Beauty. Åh, det er da cute. Ikke skyld mig! Jeg skyder ikke! Ej, jeg er ikke ham. Tak. Jo, han er for det fucking B. Skal vi dobbelt boost? Timing. Ja, Fritze. Fucking time. Der er to midt. Okay, jeg flasher midt så. De roader. Rolling. Du skal bare øve dig noget mere, Mads. Vi ser rolling. I starten er det kun for enkelt. Så booster jeg dig. Oh, nice. Boost. Der er ikke nogen, du kommenterer på, at jeg sagde $500. Nej. Lille pris. Men vi har taget en med på A. Du er også dygtig. Tak. En ned mod church. Wow. Ned mod church? En ned af B. Du vidste jo, det var mig, din kæmpe kæmpe. Nej, men du var ikke med, at jeg skulle ramme dig. Det var bare med, at jeg skulle have fået dig der. Med jer. Kæmpe kat. Jeg hører en med. Jeg larmer. Jeg kigger Arch. Jeg går ind i library.
Var der en inde i library? Nej, jeg tror nå, ham der. Ja, ham med Sean K. I starten kunne vi ikke spille særlig mange maps med. Det var det. Mads. Ja, det var pænt. Jeg tror lige, jeg sagde det. Det er bare at øve sig på en masse forskellige, så til sidst, så kan man det hele. Hva? Hva? Er du ikke det her? Prefire! Hvis han var der, så er det jo perfekt. Thomas, jeg dropper dig. Tak. Det var da ondt at gøre. Jeg dropper dig som ven. Åh, oh. Oh, det vil sgu da. Du drop det, Thomas. Jeg har da et hjerte til os. Det vil sgu da kæde af at høre Nata. Hold op, det var noget af en comment. Så har vi ligesom sat stemningen. Det er sgu trist at høre. Ja. Det vil kære. Ej, jeg er bumpet! Åh, hvor er I? Åh, det var fedt. Der er en tæt teammates. Fuck, jeg mistede meget, man. Hvor meget er meget? Jeg har 40 liv nu. Lad være med at gå ind foran, så kan jeg. Fordi så dør du. Jeg skal skyde lidt op. Det er bedre, så. Der kommer en ind fra børnesiden af mod midt. Thomas, så skyd lidt derop. Leg lidt med dem. Jeg har partnet. Check a second. Nu er jeg død. Jeg ramte ham ikke engang! Der er en til, en til. Ja, du er død! Det skulle du have gød af. Gød af høren, Nata. Det skulle du have trist. Hvad? Hvor går vi hen? IK. Jeg tænker hjem. IK? Ja, vi IK'er. Eller saver. Vi lover dig mine. Det er også så mange fancy ord det der. Vores våben matcher lidt. Okay. Hov. Og tag pen om dig selv. Det gør det også. Hej. Det er sjovt, hvis der var en. Der er 20 sekunder, og vi kan ikke nå noget alligevel. Vi skal bare gå den anden vej. Det er specielt at løbe hjemmefra. Men det var faren endda. Ja, bestil dig her. Bestil dig her. I døren. Sætter lige der. Nej. Lige der. Nej. Nej. Hvor mange er de gode over, som har smadret alt? Nej! I blame Kaja. Fordi Kaja går og skyder. Jeg begynder at spraye din fucking... Når man står og gemmer sig over i hjørnet, så er det... Ja, så skal man være stille jo. Hvad så? Vi får gå ind foran mig igen, Kaja. Gå ind, min. Hey! Fuck sake! Fuck dig. Jeg ved, du bare går under live, men... Hvem er det, der bare jaller op af B? Det er mig. Eller midt, eller? Der er en derop. Nå, der er en derop. Thomas, der er en AK hernede, så. Jeg ved ikke, hvad du har. Jeg går lige på bunken med dig. Jeg har en bygning, hvis vi kan se. Det er sjovt sig. Virkelig, Thomas. Jeg står op til på. Kom ind. En til venstre. Minus 27. Nice. De har en AV. Twitch. En Twitch? Så bare lad ham komme. Twitch? Hvad fanden var det for noget? Nice. Weep peek tilbage, man. Han er her. Bananas. Han er bananas. Nice. That's what we like to see. Det er faktisk en nice MVP. Ja. Og hej som Rissa. Det var lige talt for sent. Hvad er Sammy, kom ind. Hvad? Ja. Der står, det er den som Rissa har lige talt. Åh.
Hvor er jeg ikke engang ved dig med sammen på det? Hvad fuck sker der for det? What the fuck? Nu ved jeg, hurtigt de fik smukket. Det går med, de rusher et eller andet. Hvad er fucking destroyer? Det er B. Det er B. Oh shit. Oh shit. Wow! Løb, Kaja. Løb. Okay. Jeg løber godt. Super, der er en midt, der er en midt. Jamen, så går jeg op og planter på A. Var den sidste bag? Måske. Ja, bananer. He's bananas. Bananen? Han saver sgu nok bare. Han er været, han er... What? Det er alt sikkert nu. Nå, det var... Han er midt. Åh, oh shit, jeg fik et chok. Fuck, jeg fik et chok, man. Sorry. Det var bare sku... Jeg skulle lige til fucking at smoke. Smoke ham af, og så kom han bare. Hej Mads, det er jeg glad for at høre. Må du have af en fritse? Var det en lille Mazzaroni? Du kan altid skrive til mig. Nej, eller... Du har også skrevet til Fritze. På Frække Allan. Ej, det er kun Kajda, der må skrive. Snabla@gmail.com 27. AV op i apartment. Au. Ah, for helvede. Hvor? Venstre eller højre side? Venstre. Lige der ved stolpen. Ej, permis. Hvor er det? Har de ryg? Let's destroy him. Hvad så? Jordepust! What? Nice! Oh, wow, Thomas. Jeg tror, vi går B. Ro på, Thomas. Ro på. Okay. Perfect smoke. Der er en CT. Det er lige igennem. Construction. Fuck, der er sådan tid ned på den anden. En til. Nice. Sådan, Allan. Yeah! Så er jeg sidst. Sådan. Sidste kommer fra apartments. Eller saver sin AV. Jeg drikker, så skal vi ned. Så skal vi ned reklame for Kult. Kult Strawberry. M4A. Jeg skal se, om jeg kunne sælge den jo. Hvorfor? Dør I alle sammen. Det griner. Han er sgu nok CT-venner. Eller så har han A, Pip. Han er nok pit. Han er sikkert pit. Han er sikkert inde og defuse nu. Bomb spidt. Hvor er det skidt? Hvem åbnede det lort op? Han er nok pit. Jamen Thomas, du hacker jo bare så tydeligt. Hvad er det næste game, der er Steven så gange? Okay. Åh, backband. Han blev backband. Nope. Ah, pis, vi nåede det ikke. Timeout. Nej, timeout. Nå. Eller hvad drikker du? Jeg drikker Kult Raspberry. I kan lige få et billede her. Jeg vil lave en drink. Åh, den er altså også god. Helvede. Kult Raspberry. Er det sådan der cool? Man skal bare ikke drikke Kult. Er du sponsoreret eller andet siden, at det skulle gentages? Jeg er de helt store sponsorer på, bare rolig. Det består mig selv. Der er mig selv, og så er der mig, og så er der... Der er egen lomme. Ja, præcis. Mountain D. Ja, Mountain D, det havde vi der til GG, der var der over det hele. Det så mega godt ud. Mountain Dew? Var det ikke Mountain Dew? Var det det der var det der UV light der? Ja, det så faktisk mega godt ud på jeres film. Det var mega nice. Problemet er, at det viser også lige, hvor ulækker Mountain Dew er, at det kan blive ud, så det er lidt. Jeg så... Det er ikke noget, man drikker mega meget af, det bliver virkelig hurtigt varmt, synes jeg i hvert fald. Det er virkelig sødt. Jeg læste, der var en, der havde klaget, fordi han havde fundet en mus i sin Mountain Dew. Og så sagde han så, at han ville have noget erstatning for det selvfølgelig. Men så advokaterne for Mountain Dew sagde, at det burde ikke være en mus i din Mountain Dew. Fordi 30 dage efter, der burde musen være fuldstændig opløst. Og han havde købt den efter 73 dage. Og så, har de testet det? Har de testet det, eller hvad? Ja, det er mega fedt. Du kan jo muligt have fundet en mus. Vi ved, der er så meget syre i vores drink, at den kan ikke være der. Ja. Bare et argument der.
Nu, det er bullshit. Der er en af hvordan, hvordan ved du det? Det er fordi, vi har puttet asset i, så... Aaaaah! Kæmpe gæks! Ja, det tror jeg er straf. Det, jeg tror, det var straf fra sidste runde. Hej, topper. Ho, ho! Han er tak, han er tak, han er tak! Jeg fik ham ikke. Hvor er I henne? Ja, ja. Han stikker igen. Han er pæt. Jeg er ikke så kæmpe med blå. Han er, der er noget pit. Det er mig. Oh, nej, det er ikke mig. Bare glem det. Ja, det er mig! Nå, det var faktisk mig. Godt, Nata. Oi, der er et eller andet i... Lund, fuck dig. Er I inde i pit, tror jeg. Rockstar blåbær. Det skulle undre bare, du drikker dig, Martin. Noget pit? Ja, der er en midt. Det er også mod mig, det der. Og en banan i hvert fald, ikke? Så skal I drikke booster. Nej, ikke booster. Især den lille, man lemmer. Fuck, det er kun lige booster, eller hvad? Den har jeg ikke smagt. Ja. Den grønne eller den blå? Den grønne. Ja, den grønne, ja. Og så er det en hvide guld. Til venstre skat. Ja, der er en anden. Så hvad? Hvad for en? Den lille med lemon, de har lavet. Ja, burn lemon? Nej, apartment. Hvad? Hvad? Det var mig, så. Dø nu bare. Brænd nu bare. Men så var faktisk en booster og lavede en med lemon. Har de lavet en med lemon? Ja. Er der fucking god? Ja, det er sådan, jeg har ikke smagt den. Nå. Jeg smagte de der, der hovedet, så får vi ekstra. De der booster, de er så dyre. Ja, de er mega dyre. Nej, det er de ikke. Jo, de er. Hvad koster de? Koster... 20. Ja, ja, 20 eller sådan noget. Ja, du må tænke på, at alle de andre lige til... Men okay, men okay, du kan også se, hvor klam for eksempel Hustler er. Du kan få 3 for 50. Topper, kan du ikke droppe mig? Ja, hvad så? Drop mig eller andet. AVP eller whatever. Men Thomas... Ah, tak. Booster, det er kvali. Nej. Det er skrald. Nej. Ej, man kan godt drikke en kul. Du er fyldt med propaganda lige nu. Ja, det er. Det der, det er simpelthen det værste lort, der nogensinde er lukket. Oj, der er to banan. To banan. Men to ops. Går vi bare af? Lækker fake, Thomas der. Hvor er en henfritse? Der var to i apartment. To? En af drikken er en omkring Gatlin, hvordan? Lidt venstre, venstre, eller? Ja. Er du ikke sød ham, mand? Hey, vi er Arch. Så kan vi snart vinde med Smurf. Han skal bare fuck af, kan han? En top banan. En Arch. Hey, vi er Arch. Hvordan fanden får du? De to sidste skulle gerne have AV. Library. En library. Jeg tror han kom ud. Han gik ind igen. Kom så her. Stille rundt om. Stil dig der ved hjørnet, så jeg kan ikke pikke det. Men den er med. Sidste er med. Rusher han der? Nice, Alan! Yay! Allan! Yeah! Nogen af der smagt... Er nogen af der smagt den røde Mountain Dew? Ja. Den der orange der? Nej, den røde. Ja, jeg har ikke set den røde. Kan jeg bytte til AK? Nej. Okay, jeg har ikke smagt den. Jeg har ikke engang set den. Den er god. Nej. Åh, det er godt at høre, Mads. Den er sukkerfri der. Der er en kult, der smager godt, men det er kult. Jeg synes godt, at den smager godt. Nice. Hvor er det lækkert. Kult cola er virkelig det værste, der findes. Ej, kult cola, det kan ikke være. Kult cola er virkelig det værste. Kult cola er skyder dig i hovedet. Vind på A nu. Jeg supporter dig jo bare. Nej, nej, nej. Jeg hjælper dig jo bare. Okay, jeg kan drille. Nej, gør ej. Vinde på A nu, drenge. Det gør jeg. Jeg er på vej. Lidt delayed inden du bunket. Vi ser, om der går nogen igennem her. Åh, jeg er stadig flest. Åh, sorry. Okay. Ah, venner! Apartment! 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 Ja, vi har så A, tak.
Jeg har så fandt jeg bare. Graveyard! What the fuck? Fucking graveyard! Hvad sker der? Hvad sker der for, at de gemmer sig to? Nice. Altså... Shot! Hold Minus 35. Clutch. Han clutcher, han clutcher. Du skal løbe hurtigt nu. Jeg har ramt ham 61. Du skal løbe mig. Han har 20 HP. Til venstre, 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 venstre. Han er minus 35. Next level fake. Han har ikke noget kit? Nå, okay. Jeg vil sige, at der var en B hele rundt. Ja, men hvorfor går I væk for fucking A? Gå væk, vi går ikke væk fra A. Der var en CC-spawn. Var det det? Nej, jeg står inde på A's site. Nej, jo, jeg gjorde. Jeg stod på site. Jeg tror på Kaja. Ja, det gør du sikkert. Yeah, det er fordi, jeg er sandhedskongen. Wow. Kunne du mærke hos lille ting, Kaja? Kunne du mærke hos Der er en A midt, der er lavet. Jeg kan ikke være med til min livestream i morgen. Hvor er I var med? Nå, er det Simpson og mig. Undskyld. Der er ikke nogen. Jeg kan godt komme og lave Simpson. Vil du gerne spille Sims med mig? Fik bare gå ind. Det var det, han var, da han skød mig, okay? Det kan vi godt gøre, når du kommer ned. Du satte tilbage, jo. Det så jeg ikke. Jamen, altså. Han var bare kigget efter. Flash side. Flash igen. God flash. Over hjørnet. Efter begge hjørne. Nå, nybots. Okay. Nybots. Jeg kan bare sige hjørnet ud i fire hjørne. Altså, jeg havde sagt dark, jo. Lige der skal. Oh, no. Obstruction. Nå. Jeg har A. Det havde A. Det har du da ikke. Ham der havde A. Jo, han løb fra hele vejen på middag. Jeg kom derovre fra. Men du kan ikke bare sige hjørnet. Jamen jeg ved ikke, hvad det hedder, det derovre. Newbox. Altså det siger jeg fra nu af, så. Newbox. Men altså, der er to hjørner, den ene hedder Dark. Ja, og så Newbox. Newbox. Ja, Newbox. Går vi IGO, eller hvad? Ja, ny kasse, ikke? Ny kasse. Du ligner en ny kasse. Eller jeg bare one-tick til stedet for sådan. Gammel kasse. Ja. Åh, kasse! Nice. Du er så fucking ikke legit, du er ikke. Giv ham aset. Nej, fandme nej. Giv ham det. Ja, kom så, Alan, I believe. Han plejer at sidde dernede til venstre. Ja, nå. Jeg er nummer 4. Han har været der. Jeg tager bare den her gården. Hallo, hallo. Nej, nej! Der var en AV der nede for enden sidst. Dernede? Dernede? Var det rundt mjørnet? Nej, okay! I got this. Der er nogen bag dig på short. Ja. Yeah. Løber han forbi? Hey, han kommer og ringer dig. Bumpen på. Jeg vil lave en drink. Bare for hyggens skyld. Hvad skal det være? Er det sådan et glas vand? Nå ja, mega vand. Hvis du tror det. Det der sunde mere. God sag, Fjallan. Thank you. Allan, hvis du havde haft på... Ja, var det så dum gang, det havde jeg ikke set. Jeg har ikke set, det var sidste omgang. Nå, men det er godt save. Hvorfor kolder ikke sådan noget til mig, for helvede? Ja, så jeg også kunne save. Jeg ved ikke, om man kan sende de her livestreams på YouTube. Ja, det kan du sagt. De bliver savet på. Gør de ikke bliver... Twitch saver dem. Jeg har sat den til at blive gemt i hvert fald. Ja, så kan du downloade den og lægge den. Jeg går A. Hvem tager B? Jeg går B. Ja, så går jeg. Alan kommer nok. Okay, ja.
Nå, jeg må ikke komme B, eller? Du går nok B. En til, en til. Heavy netting, B! Wait, der er en, kommer ind. Der er en. Jeg sidder fast! Wait, Venner. Så skat, nu skal du ind og clutch. Clutch? Jeg vil have en 5-7. Åh, han dropper den, Kaja. Altså, jeg satte på at kunne få den op på YouTube i hvert fald, den her. Kan man ikke det, skat? Gemme den på YouTube? Du kan bare gemme den ned. Altså, den bliver gemt i hvert fald på Twitch. Så jeg har ikke gjort det før, men jeg regner med, du kan. Jamen, det tænker jeg også, man kan. På Twitch, så jeg har lidt den op på YouTube. Ja. Det må jeg lige få gjort, så. Thomas, hvad der spiller vi? Vi spiller CS. Hvor skal den på lejerskolen, Nette? Følg til går i jolder. Jamen, der er ikke noget B. Kom i jolder. Ah, der er mange second. Alle sammen second. Skal der træmme? Kom, skatter. Lidt til højre. En connector second. Han går second. Nu ved de så, at vi alle sammen har rotate, eller jeg har rotate, så de går B. Nej. Jo. Jeg tror, de stikker af der. Det lød sådan. Hulemusegården, hvor er det henad? Det har jeg ikke hørt noget om før. Jeg tror, du skal skynde ud, skat. Nice. En tilbage. Jeg kan ikke skynde mig, han tager lige det hele. Hvor meget HP har du, Kaja? Jeg har 90. New box. Hvor er han lukket? Lidt. Ej, det er søren. Bad clutch. Det var faktisk ret dårligt spil, Dust. Ja, det var også dumt af mig, at jeg døde ude i second. Ja, men... Skal vi force dem her? Hvorfor rushede du også flest på den måde? Jeg fulgte bare med. Skal vi force den her, eller hvad? Jeg har godt. Eller der havde en fucking... Jeg kan ikke bare en dækket. Husk mig igen. Ja. Og hvis det er, ikke force mig? Så bare i hjuler tilbage. Jeg har købt. Jeg ser en. Au. Oh. Flash. Jeg har allerede AV. En, der står lige ved... Tag den lang vej rundt til midten. Flash B. Smuk A. Dårlig smoke. Kommer B. Der er ikke noget her. Sækken er tom. Jeg har fuldt flashed. Jeg har nu. Kom nu. Nice. Bare gem dig på side. Bumpen er der. Masket. Pakken. Det kan jeg ikke. To opper. Bare gem den i hjørnet. For helvede! En varm drink, du har lavet, eller? Nej, det var det der super. Jeg kom til at slå til det, og så kom bare vand ud af hele tuderet bare op i hovedet. Eller vand.
Nå, hvor er det en gård? Det er en vodka. Potato, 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 Face, det er flik der, så I det? Ej, kolde hacks. Jeg kom til at ramme en key der. Nå, skal vi ikke gå den ud af os, eller? Jeg kan droppe nogle 5 til. Nice. Jeg tager en af dem. Jeg kan ikke bare gå 4B, gå 4A, gå 4A, gå 4A. Thank you. 4BA. 4BA. B-A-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 B-A
Jeg har set min flotte kniv. Må lige af. Utrolig flot. Ikke også? Rush A. Der er ikke noget A. B, sorry. Hvorfor er det, jeg bliver ved med at kæmpe? Jeg har ikke tænkt mig. Hvis jeg siger A, så mener jeg B. Hvad? De kommer banan. Smukker jeg. Smukker mig. To A, en A, B. Smukker banan, så smukker de anan. Blander for en hold P-tube! A. Blander de garanteret A. Ja, det blander A. Har jeg overhovedet fået kill? Nej. Fucking. Skal du bare save igen, Topper? Okay. En for 100 og 459. Fuck, man. Hvad skete der lige for, at vi bare jordede den på? Ja, det ved jeg ikke. Se. Kan vi have sammen køb? Ja. Ja. Vi har alle over 3000 og 40. Let's do this. Jeg tør ikke krydse den der. Jeg går op i apartment så. Der var noget i second. Second. Jeg er hvid. Ja, også. Han er i ved ham. Ja. Og jeg blev nailet her i midt. Med boiler. I smoker CT. Tre der. En venstre, venstre side. Nice, en tilbage. Nice. Hvor var den sidst? Øj, det var en god bait, man. Så. De er fucking helt klar på det, man. Fuck det. Hvor var den sidst? Han står i vore. Han clutcher lige om lidt. Han er på mig. Har du toolskab? Hvad? Ja, Kaja og Kit. Okay, vi skal skynde dig. Hvis jeg er kæft, skal jeg sgu da ikke begynde mig. Så er sjovt, så. Nej, nej, det er godt, det der. Der ligger en AB i en U-bokse. Okay. Eller lad Allan tage den. I got this. Eller en U-bokse hurtigt. Okay. Ligger den ikke på dig. Der er bare AK'en. Hvem vil have AK'en? Hvem har først penge? Det er du. Det er tager, du den der, tager du den der AB midt, Kaj? Nej. Banansmoke. Jeg ved ikke hvad jeg laver med den. Okay. Perfekt. That is the best. Jeg leger bare. Nej. Han har bolgers med den. Eller noget. Jeg ser bag. Lige på den anden side af væggen. Oj, nice. Jeg fik ham.
Watch to mine. Come on, buddy. Come on, buddy. Jeg hører noget second, tror jeg. Kan være en af os, måske skal gå på en. Der er en, der har 50 HP. Han er boostet. Ja, højst, der er de der boxes, der er nogle kommer. Nå, no, nå. No. Eller en kick op, til højre. Ja, kom af den, bro. Så er der en banan, Haven. Nå. Oh. Jeg har nogensinde brugt min Instagram, faktisk. Meget kort. Jo, du har, men ikke mig. Jeg overvejer en ny Instagram i stedet for. Bare start fra scratch. Du kan da bare ændre navnet. Ja, det kan man jo sagtens. Hvad hedder du? Visby og Allan? Jeg kan ikke engang huske det. Hedder ADR. Ja, det hedder jeg nok, ja. Hvornår den ene vil bare med det samme, eller? Ja, bare med samme nummer. Må vi ikke købe? Nej. Det er bare, at du køber med, eller? Hej, Nake, tag den. Vi ses. Nej, vi stikker af. Gemmer. Wow. Jeg lavede 19, 12, 17 med min nade. Der er nok nogen, der skal rotate til A. Eller skal I bare save den rundt der? Ja, okay. Bare save den. Vi har en AK, M4 og en... Dem, der har våben safe, resten er bare Yolo. Se, vi kan få en våben. Det er dig, Fritz. Ja, det skal vi gøre sådan. Tak, her. Fem er tæt på den knife. Ja. Han er faktisk ikke gjort mere liv end mig, så jeg skal kunne lide en knife. Hvis du kunne tage den af, der. Jeg ved ikke, hvorfor du ikke kan se den. Løb, you can't. Run! Nå. Good job. Hvad er det, der rammer mig gennem slukken? Du ser ham! Du ser ham! Wallbang. Ja, det var gennem vinduet. Nå, det var gennem vinduet. Hvor er du vej ind der? Pas nu på, Kaja. Du skal have ét skud. Det er ikke lige for, at han played safe. Thomas, du så ham i så lang tid. Jeg kigger jo ikke derop, men hvis jeg havde set ham, havde han nok skudt deroppe. Ah, tak. Ja, ikke også smarte. Yeah! Mærkelig lyd! Hvor står du henne, skat? Står du boilers eller apartment? Jeg står boiler. Så går jeg op i apartment, så. Står du boiler? Pleasure. Det er ikke at se ud i midt. What? Der er ikke nogen. Ingen banan? What? Jeg hører second. Og det er dig, der banner en lige pludselig, så nu rusher de bare. Okay. Nå! Well, not bad. Okay. Okay. Måske balkon, skat. Ja. Kom ud nu. Brug fjeldbjørn. Okay, der var mange der. Der er to op i apartment. Bump i apartment. Nej, jeg mistede skud. Du så ham jo. Han var der lige. Du så ham. Vi alle sammen så ham. Fedt, så jeg hørte, du så ham. Der var en forskel lidt af os. Jeg skød rent faktisk efter ham. Ja, det er klart. Skyd mig gennem smukken. Ja, det er jo. Så sniger jeg mig bare lidt tættere på. Hvor kan den sidste, der må være henne? Klap. Den går boom boom. Nice flash. Tak. Jeg flashede også lige alle sammen brief. Kan jeg da bare komme og... Skal vi eco, eller skal vi prøve at forske den her? Ja, lad os bare eco, og så bare, hvad hedder det, bare hold sight. Bare ikke push eller noget som helst.
Jamen, jeg er hyggelig. Yes! Yeah! Og de lige pludselig kom foran. Det er T-Site Inferno, ikke? Jamen, det her det bliver godt. Jamen, den er T-Site. Ja, du er dummy. Du er godt, Ars. Efter, jeg bruger mig virkelig ikke om, efter de har lavet alle de der nye. Hvis jeg nu bare tager fokus fra dem, Thomas, her. Så hopper jeg, så løber jeg Construction. Jeg skal nok blive med livestream, Mads. Bare rolig. Og der kommer Smoke. Hvad skal jeg? Jeg hører. Skat her, hop på mig. Boost. Der er en AB her. Okay, vi har dem, hvis det kommer af. Nice. Jeg er løbet bag, jeg er blevet newbox. Har du brug for hjælp derovre? Ja. Okay, vi ses. Der var en short. Pumpen bag. Han er stadig bag. Bare rolig, Mads, jeg skal nok blive ved. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Jeg er rigtig godt, der kommer sådan en CSGO-video forresten. Hvad fuck var det der skibbrug? Hvad så roterer vi? Der var kom 4 flash på én gang. Så sådan at... De roterer eddermame over det. Det var virkelig dårligt timet. Vi har lige præcis ned nemlig. Ikke fordi det havde fået gjort noget alligevel. Åh, tror jeg. Smask. Get executed, son. Ja. On your knees, boy. Lad os bare tage den her. Fuck, det er godt swag op i apartment. Mads, der kommer snart en CSGO-video. Bare vent til mandag. Vi rotater ikke før, at... I promise. Ja, man har set på mig. Ja. Se, Pax, rotater man. Og han skal være et stykke, så han ikke kan... Ja. Lave sit fis med at bare løbe tilbage igen. Læner mig. Du ramte en, Molly. Ja, det var hende. Okay. Oh, der er en mere apartment. De har smukket midt. Jeg ryger lidt tilbage her. Jeg er nede på 50 HP. AB ned. En kom ud og bøj os. Nice. Jeg holder ikke brøller, by the way. Det lagde jeg mærke til. Jeg har smukket lige før, men jeg har nu lagt ned. Nej! Den timing der topper. Var det en team flash, eller var det hans flash? Hans flash. Han lader. Apartment. Jeg skal nok følge dig på Instagram, altså bare rolig. Vi skal bare lige her sådan op og køre igen. Så skal jeg nok gøre det. What? På side. Ja, på side. Ved boksen. Ved kasserne. Højre side. Nice, drenge. Tag den, Thomas. Good job, guys. Jeg tror bare, jeg tager en swag med op i apartment igen. Det virker meget godt. Og du tog to af dem af fejren. Ja, han var fandme ikke klar på, at jeg pushede igen den smoke. Den lille ikke. Nej. Kan jeg købe nata, så dropper jeg dig en MP. Okay. Let's do this. Let's do this, guys. Hjælp mig med hold yeah. Ja, det er klart. De pusher fucking bare banan lige pludselig, man. Det er i orden. Bummen er set her. Okay. Jeg håber så, det jeg kan. Ja, de rusher bare banan. Fuck the fountain, man! Nøj. Åh, det sad lige på hans hoved. Lidt til venstre. Ja, det er klart. Hvad smager?
Jo, jeg laver en drink bagefter. Skal jeg smide noget? Hvad? Eller en drop eller en 5-7. Eller sådan en. Jo, ikke en 5-7 det der. Jamen, det er da også god. Nej. Det er min Eco Warrior. Så kom, så rusher de kraftedme med ikke nu. Nu spiller de ligesom de gør, har gjort hele tiden. Jeg sparker mig på side her, skat. Never mind. Endnu med. Kommer noget banan? Jeg ved. Ja. Jeg er frem igen. En second and mess. Jeg gemmer mig på A. En på Der er en, der bliver på A nu. Vi kommer ud og drikker dem nu. I got this. Der er en AV banan. Er det klart? Tanket 43. Nej. Fuck, du er skød. Jamen, jeg havde håbet på, at han ikke havde set mig. De er aldrig sammen. Har I lagt mærke til det? Ja, de er aldrig sammen. Jeg vil også bare partner, fuck det. Ja, fuck godt. Allan, kan du ikke gå B? Det gør han. Så gør vi det, kan jeg? Ja, fandme ja. Hvis vi vinder den her runde her. Så smukker Thomas. Ja. Om vi så gør noget eller ej. Jeg er nævet i midt. Kan du komme herop? Boost, måske? Ja, det er klart. Prøv at sidde. Fuck Kaja, fuck ham. Det var mine, de er ikke det. Hvad er det min? Det er den med A. Det var en good game. Jeg går lige op og varmer noget mag. Kommer tilbage lige nu. Ja. Skal du have mag nu? Mag? Eller er det aften, eller er det natten af? Best ever. Undskyld, Alan. Altså, god safe. Kan vi tage en runde? Det går amok. Det er sidste runde. Nej, safe. Hvem mindre du clutcher for vildt? Du clutch. Nå, vi ser også, at vi er D-ranket, så det passer meget godt, dyr. Det ligger meget even score-agtigt. Glove case. Prøv at se, de rang, vi kommer op imod igen. Åbne en case. Skal jeg åbne min case? Hvis nu jeg får en glove, ikke også? Ja. Det er absolut ikke, tror jeg gør. Det gør du. Lad os bare åbne den og se, hvad der er i. Jamen, så må du ikke sige noget, før den bliver vist på twisten, så skal vi juble for ja, dig. Ja, bare hold lige fucking kæft. Hold lige kæft. Bare lad os se den. Okay. I will make no spoilers. Åh, jeg fik en fucking... Nå, ikke noget alligevel. Ja, så gjorde du det ikke. Det sagde du ikke, du åbnede casen. Men, det var faktisk okay. Det kunne være værre i hvert fald. Jeg tror, jeg får penge igen. Det er faktisk okay. Så. Tror du ikke? Jeg fik på dagen, den der kom ud, fik jeg den der i Battleskab. Jeg kan godt lide det, prøv at se på lyddæmmer, hvad der står. Det var bare mega fedt. Jamen, det er bare, ja, jo, den er solgt til 7,9. Det der er okay. Altså hele den gun der, ikke Thomas, det er bare Vietnam flashbacks. Ja. Altså. Men make love. Make love. 6,9, ja, det er okay. Nu har jeg da faktisk fint med at åbne den case der. Den var til salg. Jeg har ikke nogen cases. Er I frisk på en mere? Ja. Jeg er også frisk på en til. Jeg ved sgu ikke, jeg kan godt tage en til, men det går ikke så godt. Ej, det går ikke så godt for os lige nu, men det går også. Jeg synes faktisk, det går okay. Tag i betragtning til rangen, vi kommer imod, ikke? Og så klarer vi det egentlig meget godt. Det er jo åndssvagt. Hvad er det for nogle rang? Altså, det kan ikke passe. Det er ren MGI, altså lige en enkelt MP2. Ja, de Canals Curse. Ja, det er det virkelig. Vi har også vundt alt på, Thomas, på Canals. Thomas. Ja? Inden for... siden 4 dage siden, hvor jeg tabte en kamp, ikke? Før det, der havde jeg en winning streak på omkring 9-10 kampe. Alle sammen på Canals.
Så jeg røg fra sådan bunden af MG2 til sådan midt MG1. Kun på den winning streak. Altså, det... Men det er også gået mega godt på Canadas. Altså, jeg så lige vores sidste igennem. Vi har den første Canadas, vi overhovedet har tabt, det er den, vi spillede i dag. Alle andre har vi vundet. Og det har været sådan 16-4, 16-8, 16... Altså... Det var dejligt for os. Vender lige på Kaja, så bliver det. Jeg ved også, hvad Jørgen Lett, det er, der ikke er prime. Ja, det ødelægger det lidt, men sådan er... Men på den anden side... Kan det ikke bedre? Jeg er nødt til at lige komme igennem det til level 21. Ej, det tager også bare lidt tid at komme derop. Men giver XP fra competitive, giver det ikke okay? Jo, altså du skal spille cirka 3 competitive for hver rang. Nå, okay. Nå, nej, så det er vi da kede af, hører. Men du kommer om lørdagen jo, så kan du se med der. Hello. Ja, du kan se lørdagssyn, bare ikke fredagssyn. Ja. Hej, topper. Topper du også faktisk på en til? Ja, ja, ja. Let's do it then. Vi skal bare lige have Kaja tilbage. Der drikker jeg hendes drink imens, og ser meget mandig ud. Nu skal jeg se det mest mandige nogensinde i det der webcam. Kom med det. Så har kraft din hjemmelavet lasagne. Kom med det, mand. Hvor du sexy! Allan, hvis du ikke var taget, ikke, så havde jeg haft det lige her nu. Yes. I know. Ran. Jeg er tættest på, så jeg er hurtigst. Thomas kan være her på 10 minutter. Ja. Er det Thomas? Cykel. Det tager ikke. Det tager kun Thomas 10-20 sekunder. Mr. Hurricane. Man jo så tage det med, som man vil. Yes. Hvad spillede vi? Inferno, ikke? Jeg har taget Inferno fra nu, så det er Mirage Cast Overpass. Nice. Dem kan vi også nå, okay. Inferno, det er okay. Jeg er sgu ikke glad for den. Jeg er sgu ikke glad for den. Ikke længere. Var det den sjældenske accent, der kom igennem der, eller hvad? Glad for den. Det var NPF. Det var NPF-accent, eller hvad siger du? Må jeg sige ikke? Jeg var glad for den NPF, og så alle sagde, det var sjældent accent, du brugte. Ja, det hun skal på lejerskolen, men de må ikke have nogen elektroniske ting med. Så heller ikke mobiltelefoner og sådan noget? Det skulle min nevø også. De skulle indlevere deres telefoner. Så hvor skulle du på lejerskolen? Damn. Det var ved Vordingborg, mine er. Jeg savner lejerskoler. Lejerskoler var fandme hyggeligt. Hulemosegård. Natteløb. Bedste ting ever, mand. Ved du godt, hvor det er henne, Fritze? Ja. Hulemosegård, okay. Det leder mod Vordingborg. That's true. Præcis. Så nu er jo bare siden Sjælland, så... Hvorfor var min accent? Ja. Det lød bare lige sådan lidt sjællandsk, det der. Ja, nogle gange så skifter jeg over i det. Det er pisse, jeg tænker. Ja. Er du frisk på en til? Jeg har sådan ud af, efter jeg begyndte at arbejde i Brøndby, så jeg begyndte at tage meget mere kraft. Okay. Jeg tænker, at vi tager en til, så stopper vi streaming i hvert fald. Det må godt. Okay. Så er vi lige en gang til mere. Ja, en gang til. Jeg begynder at queue op. Massage. Tap tap on the head. Scratch scratch on the head. Ready. Please, you got map. Ready. Jeg håber det er godt. Det er enten Mirage, Kaja eller Inferno, så det er jo et godt map. Åh, oh, Kaja, kom igen. Det er godt, at de må gerne have mobiler med til Pokémon Go. Nå, for sagde jeg, nej! Det ødelægger jo det hele ved det, jo. Ikke Pokémon Go på fucking lejr, så du fucking stopper. Og til at skrive godnat til forældre. Siger det bare. Hvem skriver godnat til ens forældre? Det er sgu da vigtigt. Det gør man ikke. Det er ikke. Dem er faktisk forældre, der kan lide en pommes. Ja, Shots fired. Snaps fired. Snap fire. Snap fire. Toby. Snap fire. Toby. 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 Toby.
Oh, lige præcis. Det er derfor, jeg sagde, at vi ikke kunne. Nu må vi lige høre efter, altså. Altså, Overwatch er endnu værre, for der kan du ikke have Thomas eller mig med. Nice. Jeg har faktisk mere underskat, der er stort. Det med ikke at Thomas med, det er lidt trist, men det med ikke at Thomas med, det er ikke fint. Altså, det kan godt være. Vi skal have Thomas med ind til Siege. Ja, Thomas. Hvorfor er det? Du er så cancer. Hvorfor er du så cancer? Det er fordi, jeg er mig. Det er fæst i mellemmål, det er ikke. Hvorfor har jeg ikke nakket ham det endnu? Ej, er vi imod en fucking helt. Jeg synes nok, at der var en hel masse okay. Af deres navn. Jeg synes nemlig også, at der så ens ud på deres linje. Damn. Nej. Ikke på den måde der. Hvem er I? Det er Rand, det er teamchat, det er det ikke? Ja, det er ikke. Hej team. Hvem er du? Hej team. Jeg går bathrooms. Jeg går B. Paper 6 koster 15 på Steam. Så du kan bare gå ind og købe det. Hvad får du også bil? Koster det 5? Ja, på Steam. Okay. Jeg går en bathrooms. Kom med Kaja. Miau. Let's fucking Shrek him. Shrek. Okay, smask. Lang. Lige smule boksen. Og du har lige smule brugt. Hvad vinder Glocks på de afstande der, de laver bare headshots. Bliver det en god kamp det her? Det er bedre scrub. Det er ikke scrub. Klart nu. Nice. Stop. Inside. In bathrooms. Det er ikke sammen. LOL! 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 Det havde du så meget fortjent. Du havde. Skal vi forestille her så? King Hummus. What the fuck? Det havde du så fortjent. Forstår vi? Ja, vi forstår. Okay. Yes. Jeg fortjente ikke, at jeg var gæft. Jo, du gjorde. Det ser så godt ud, det gjorde. Det er bare sådan, yes, jeg har det her. Jeg har det her. Har han stået med ryggen til bare stået? Han er her. Jeg kan nu bare lade som om, så kommer du bare her. Det er deres taktik. Den sygeste taktik. Og du kan ikke råbe den også med ud af alle. Kan sidde og dømme os. Men han er jo kun gode, når vi tog, så. Det var tre. Pakken her. Var han ikke der er rigtig mange med bathrooms. Der er 2-3 med bathrooms. De rusher short. De er på side. Fuck nu af. Gonna be a good round. Det er sådan en skide god våben eller noget. Du har en Nova 90, men det skal nok gå. Det er også det ved at save jo. Ja ja, det er våben. Og jeg vil tabe ud. For helvede! Hvad sker der egentlig, når du tabe ud i stream? I stream? Ja, fucker det så ikke op? Det tror jeg ikke. Altså lyden fucker ikke med spillet. Du står bare fuldstændig åben lige nu. Deres plan hedder Bekankani. Kom okay. Nej, Klarni. Nu er den. Klarni. Det kan jo Klarni. Det går det bedste at gemme sig. Jo. Bare der ved. Okay. Den kommer nu. Det er nok skudt lige om lidt. Det var scrub igen, Gaia. Det er dit nemesis. Ja, det er. Let's eco this shit. Rush connector? Ja, det kan vi sagtens. Wow. Det er vi alle sammen. Med de her pistoler. Why connector? Jamen, så er det bare der. Hvorhen? Nej. Det er rusher langt. Oh my god, lyder du ud og røre på dig, eller hvad? Nej, det er fint. Der er to lange. De er her! En er ramt for 50. Det er vist lige lidt over vores rang det her, tror jeg. Tre tilbage, ring. You got this.
En lang. Åh, det er synd. Det er stedet at gå der bare. Fuck. Det, det nødder ikke, når han har 100 HP, jo. Det var irriterende. Ja, det er godt. Åh, tak, Mata. Det er vi da glade for at høre. En helt speciel stemning i vores stream, skal der. Ja, det er fordi, jeg er her. Det er bare fordi, jeg råber sådan hele tiden. Det er fordi, folk ikke selv må råbe. Ej, det er nok sandt. Så det er rart at høre nogen, der råber. Det er fordi, vi er tid. Ja. Kom til min side. Bare bild dig selv der. Jeg skal komme på et bord ude i haven. Håb ned. En mand. Og Mads, kom op med det der. Vil du okay, men skal jeg lade være, eller hvad? Vil du vinde, eller vil du tabe? Du er tydelig hacker. Tabe. Er vi vinder, eller taber? Taber. Sådan der, så lyder jeg være. Lol. Finally skrev, han kommer nok i global efter det her spil, han spiller nu. Nå. Det var vel også. Det var mit kill. Det var også mit. Havde din AV. Hvis du havde, så var det min. Thomas. Ja. De ligger der, de to der. Thomas. Hvor gør han henne? Bag os. Nå, der var han. Okay, super fedt. God info. Ej, hvor var det. What? Åh, det kunne gå galt, det der. Ja, det kunne gå meget galt. Ja, det kunne det bare. Jeg troede, han var stukket af eller sådan noget. Nu står der bare skyder over mod mig. Hvem er fountain? Det plejer at være mig-agtigt. Kan du få connector måske, så kan jeg køre fountain? Det kan jeg jo ikke. Jeg har banner. Nej. Jeg har P90 i connector. Jeg kan lige så gå over i kør. Hey, Nata. Nata hoster det også noget. Heaven. Jeg er ikke gået B endnu. Jeg flasher B. Det var mig, der flasher. Jeg ved ikke, hvor jeg smed lige henne. Jeg sagde, der kom en. Der er 2 B, bombe B. Den ene har skadet 50, den anden skadet 2. En construction. Never mind. Hvor er den sidste? Jeg tror, han er okay. Bare hold mig, bare hold mig. Nice. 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 Og det er ikke så godt at høre, Mads. Du bare dræbe ham, hvis du siger. Fuck dig, hvad han er AK? Fuck dig, altså. Jeg har en AK, hvem er han AK? Ja. Hvorfor dræber Alan ikke noget? Jeg dræber masser. Jeg skal også have en drink. Det er kun derfor, Alan han ikke gider streame med det, fordi han ikke må kæmpe nogle kills. Jeg kan ikke nå heller en drink op på de der 15 sekunder. Hvor er du slow? Jeg lader lige på lidt flere. En af. Okay, min slow er fedt, tror jeg. Ej, den er faktisk okay. Oh, nice. Kan jeg fucking trick master? Jeg falder tilbage til side af mig. Wow, der. Hvor langt det var eddet med langsomt reaktion for. Skal vi komme ind på en, eller? Ja, bare gør det. Det kan komme op fra bank. Det kan ikke komme connector. Chill, jeg kan huske, hvad det hedder. Chill, bathrooms, bank. Sprog. Det sprog er rigtig godt dansk. Everywhere. Ah, der er en short, der er en short. Kom, med short. Gør det der, Kaja. Thank you. Nice. Nice. We got this. Jeg var fandme lige ved at dø. Der var en AK. Jeg fik en AK. Thomas, skal du smide en M4? Nej. Det var Thomas. Ja. Her, ham den smukke. Ham her. Der var du. Ja, der var den. Thank you. Let's go. Let's go. Har du set, skal du noget meget diplomatisk at sige, den skæmning, som vi alle sammen skaber. I er også en del af den, drenge. Yeah, liar. Han er god igen. Tabi. Nej, der står den bag connector. Ude i vandet, hvad fanden det hedder. Sewers. It's me, Rush.
af min ørekæde, går så op med det her. Mm-hmm. Slet ikke, når du har sagt, det går ondt. Det er en sadist, der lige var det. Mm-hmm. Mm. Gå tilbage. Ja. Der er en AK, du har et... Mhm, for dig. Okay. Topper står på skat. Ja, der er ikke. Den her, den her! Ja. Ja, det er Fritze. Nå, Fritze. Nice, drenge! Nice! Topper var ham, der lavede... kom og lavede damage på alle sammen. Ja, Morgan er cool. Morgan er cola, hvad snakker du om, Martin? Det der Jack, det er cola. Hey, kan I ikke lige alle sammen sige lige mod Nata? Ja, lige mod Nata. Lige mod Nata. Du er også fantastisk. Hvorfor siger vi lige mod? Det vil sige, vi er fantastiske. Okay, du skal ikke. Jeg ved det. Topper er ikke fantastisk, han er her bare. Jeg er her bare. Jeg er bare sådan en del af det gode hold. Der er altid den der specielle, man altid bare lader komme med. Jeg kigger lige en gang. Ja, okay. Fuck, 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 jeg er blevet en karate. Ja, jeg så ham godt. Karate? Han gik lang. Oh, mon dieu! En lang. Ah, connect os. Vi er døde nu. Ja. Kom on, kan jeg show dig soft skills? Okay. Det er forkert, hvor du kigger. Hvor var jeg, Jule og B igen? Jeg vil også være med til Tube. Giv mig den. Tre tilbage. Oh, you did it. Yep. What? Hvordan kan han miste det der? Hvordan kan han miste første skud, når du kommer listen af? Nej, han havde fucking... Fucking! Fuck! Hey, Fritze. Oh shit, I har mange penge på dig, Kaja. Ja. Man lover for tak, Kaja. Jeg havde råd til armor og diffuse. Kan jeg få en M4 også? Det havde jeg også. M4? P90? Jeg har fået M4. M4! Hvor ligger der en M4 henne så? Jeg har fået M4! Ej, tak skal du. Jamen, hvis vi var træet, skulle jeg droppe sig og sådan noget. Jeg droppede en til Kaja, jeg kan bare sådan. Du skulle have været med at købe en fucking AVG, fordi jeg kunne ikke have penge mig. Smuk. Hvad dør du? Pis. Ja, hold kæft, hvor var det godt, Fritze. Der gjorde du eddermame i timen til. No. Hvad vil jeg sige, Kaja? Use your words, Kaja. Playground tagget 12. Jeg synes, det er ligesom hele vores hold forsvandt lige pludselig. No shit. Han er deroppe. Found him. Der mangler bare to. Yeah. Easy. Vi skulle næsten have gemt vores armbånd fra GG's, det var sgu meget sjovt. Smed vi den ud? Ja. Nej, jeg kan ikke huske. Men det var samme armbånd, som det var første år. Men jeg fik sådan et på også i sommer, fordi Mia satte mit på for stramt. Men sick. Åh, det er vi glade for at høre. Det er godt, når man kan få andre folk i godt humør. Det er mega. Ja, skal vi tænde blæsen lidt? Yes. Kan jeg få en 5-7 eller andet? Nej. Please? Nej. That's a no-go. Eller jeg tager connect igen for dig. Okay. Så har jeg lang med en USB. Ja. Trust me. Jeg er lang med en USB. Nu tager jeg lytte mig da sådan kortere. Hvorfor skal du gentage det? Jeg har ikke også over. Jeg synes, vi sætter bare wallbang bag træet her. Hvorfor går de alle i B? Nu går de B. Det er hun, jeg har sagt det. Ja, you think it. We're dead. We're dead, Kaja. Yeah. Now we all die. And now, we die. Kommer ind lang.
anden af de så på B sådan tre gange. Jeg pakker den. Hvordan stod han ikke en connect der? Ja, det virkede en lang USP. Ja, den gjorde faktisk. Han havde ikke armor ham der. Det var smukt. 20 kroner. Hvad er det i bomben? Den var lang. Lang. Nu må smule langt igen. Begge to side. For helvede. Højre side med side. Altså save væk kunder. Nej ja. Er I ved på fint? Save næsten. Hvorfor? Det er bare sådan, han så hende, gik tilbage igen. Så hende, gik tilbage igen. Bare lækkert. Prøv at jeg græder. Ja, det burde du også. Nå, det er vi glade for, at du siger nej til. Vi kan godt tænke os nogle flere subscribers. Hvad? Vi siger, at vi fortjener flere subscribers. Yeah. Det er meget sødt. I hvert fald løgn. Hold kæft. Wow. På det er bedre forbillede her, ikke? Om jeg kan i hvert fald flere faste subscribers, i stedet for nogle subscribers, og lige hvad jeg skal nævne igen. Ja. Hvor var stadig jeg så? Hvad? Det er nogen mening. Og mange, der joiner os alligevel igen. Præcis. Faste. Så sådan flere faste subscribers. Hvor vil du hen for ting? Til nogen, som kommer og ser jeres lort. Der kom sgu da mange at se vores server i Sims. Ja, der var mange. Det var sådan 70-75. Ja, der var bare en hel masse på Twitter, der tænkte Sims. Det var ikke på Twitter. Det var på YouTube. Ja, der kom 70 ud af 8000. Havde du connectet igen for at tage? Ja. Ja. Vi kan lige tage os sammen og lige vente her. Okay. Der kommer ikke en til her, fordi det er jo standard. Ej, der er en lang. Hvorfor er der ikke en lang? De ved, de dør, hvis de kommer her. Hej, fedt, jeg er her. Det er fucking killing machines, der er hernede. Han er også sådan, at give sig mig. Fuck, klamt. Hvor er det klamt, det der. Han har ramt dig ikke engang. Er de på side, eller hvad? Okay, okay, nu er de. Fire langt. Nu er de. Men skal vi drink jo? Jeg er stadigvæk i min. Bare vent til, hvis jeg skal være, skal jeg have købe og noget med, jo. Så. Ja, det skal du da. En boobie. Altså, vi er klar. Er det sådan en video, der skal censurere den her, eller hvad, Tucker? Sådan er den plus. Boobies in the ones. Jeg ved, hvad Tucker han tænker på. Bag, ind i væggen. Så du ham, ikke? Jo. Du så ham jo! Hvorfor skulle du ikke du så ham? Han var lige foran dig, mand! Han var lige foran dig! Jeg er lige blevet igen. Ja, hvorfor er det han synes, at det er sjovt at bare jord op til glo? Thomas, jeg giver dig lige den der. Det er den der. Den er mega flot. Ja. Fordi jeg elsker dig. Det er jeg ikke tvivl om. Jeg køber en swaggy. Også selvom at du mobber mig og gør grin med mig. Okay, hvem er det, der også gør det mod mig? Hvem gør ikke det? Ja, præcis. Nej, se, Kaja, prøv at se her. Der er to function. Der er tomt. Og en lang. Fucking surprise. Hvordan det her? De vil slet ikke lege med os. Du var godt klar på et eller andet tidspunkt, så kommer de fra. Så brushy vi bare med sådan, nej. Falder tilbage på A, og bomben var lang. Først, jeg har en swaggy. Jeg tror ikke, der er nogen, der hører, hvad du siger, Thomas. Nej. For fuck's sake. Nice, Topper. Det kommer langt nu. Det ser jeg aldrig 1200p eller sådan. Det gør faktisk ikke, hvor han har sådan et billede af det. Din attack er 72. Jeg skriver bare til Brian, han stiger for meget.
nice. Aim hack. Det var i hvert fald ikke aim hack. Ej, det andet givet, det var meget nice. Er det Hagrid, han har på sin profil? Ham der Geraldine? Nej, det er Johnson Walter. Skal vi ego, eller hvad skal vi? Jørn. Hvorfor er du blevet så glad for Digel? Digel. Det ved jeg ikke, tak. Hvorfor fordi, der kom Tech 9. Der er pænt mange fagtum. De kommer nu. En connector. De kommer nu. Sorry. Du er langt. Så standard, så er der tomt her. Jeg tror bare, jeg går af. Der er fountain. En lang. 33. Jeg magter ikke. Nej, det er han til venstre. Der er skridder. Du så ham. Nej, jeg har ikke noget møgne. Stikker bare ind. Nope. Super sejt. Hvad fanden? Kaja. Hvor ligger der godt våben henne? Tak. Det var så let. Det var med dig. Godt og tillykke. Jeg gør ligesom, at Allan og Kaja gjorde dengang, at det var, at jeg sådan var på vej op mod site. Altså, så snakker man bare sådan helt vildt løs, fordi så er det nemt bare jord af sted, ikke? Og det var en. Og det var Navi. Og nu er det jo også nu. Jeg tror, jeg kan dukke under den. Så tror jeg lige, vi tager to runder mere, vi taber. Nå, Mads. Jeg kan godt lide, selv vi får mega pryl, så er Mads bare, der er god stemning. Det er der faktisk. Vi hygger os da. Ja, vi hygger os meget godt. Skat! Så skal tilbage nu. Staten. Nu 10, Kai, du har 7.000. Ikke køb med AV. Og et sekund. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Jeg flasher henover, Fritz. Men kan ikke bare tom? Nej. Det var den ikke. Nej, det kan jeg sgu ikke passe. Nej, se, Torben. Han har 20 HP. En lang har 20 HP. Skal vi ikke bare lade være med at gå derop? Jo, bare save. Der kommer en. Tak. Der er væk. Hvorfor fuck er det også, jeg går lang, og jeg har ikke AV? Du er død. Gennem sin teammate. Okay. Nå, det gør det også. Okay. Ej, han rammer godt. Han kunne godt tage at lade være. De sidder garanteret med en coaster. Hvor fanden har jeg set dem til? Skal vi bare keep up? Ja, sidste omgang. No mind. Nej, vi skal save fælderen. Jeg husker save. Ja, full buy. Skal vi stack af, eller kommer de B nu? Nu kommer de nok B. Det kommer de B, så vi stack af. Okay. Kaja, hvis vi ikke ser noget, så løber vi bare B. A. Ja, det er B. Fucking pro flash, det der. Der er også en A. Det kommer connector. Ja, han kommer op gennem connector. Se. Hvad fanden er der? Han bliver scrub igen. Fuck er de her ved mig, mand. Fuck de her spil fucking hæstede, mand. Handflagene hedder de. Bottom fragget. Wow, det var ædret, mand. Det blev langt. Det er højre, der står på kanten. Nope. Ja, de har deres tag, og så har de deres navn. Ja, jeg så det godt, ja. Men det var så det, vi snakkede om i... Hvad var mange runder det siden, Fritjof? Det var i Vorhoppen. Er der noget, du vil, Topper? Hva? Nej, det er det. Kom bare. Skal vi YOLO B? Eller ej? B eller ej, så går vi 50-50. Du skal B. Fordi jeg stadig ikke B. Nej, ingen connect. Heaven. Så venner, så er det tid. 16 og 11, kom. Jeg kan det. Really? Oh.
Ah, kom, connector, connector. To connector. Tre connector. To eller tre. To i hvert fald. Jeg kan ikke ramme. Tak. Har du nogen som på det? Hvad sagde du? Connector, connector til jer. Nej, jeg kan ikke ramme! Oh, nice. Saved alligevel. Så, det er comeback. Hvad så? Hvad du sagde? Ikke, jeg har aldrig sagt noget om, hvad folk snakker om. Fuck, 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 fuck. Ej. Du går lige, du når lige at gå panikken. Kaja. Jeg tror, jeg løber slet ikke, og jeg tror, jeg tager på skudbold. Jeg går ned i connector. Vi ses. Hej, hej. Det gør han. Der er tre. Der er to, hvor langt? Der er to langt. Der er en, kom op. En i connector. Vi har ikke gået ned. Hvorfor ikke? Nice. Nej, drenge. Nu må jeg ikke dø hver for sig. Jeg skal plantes bag, og det skal være nu. Eller bliver den plantet af? Hvad? Jeg har B. Kan jeg plante af? Kan jeg, du trigger dem. De tror, det er B. Så må jeg komme bag dig. Der er ingen grund til, at de er to. Det er ikke sjovt. Nej. Det er så meget sjovt. Se, man, det er altså virkelig sin DP. Altså, pick en scout op, eller en SMG. Der er mange MP'er rundt omkring. Run, Thomas, run before you die, boo. Vi skal nok spille sammen igen, Nathan. Yeah. Det er ikke i tvivl om. Der var B. Nej, Thomas. Nice. Der var panik der, mand. Jamen, det var hele spredet, der bare foregik ned mod jorden. Det var ikke... Det var ikke det der værste spray, jeg har set for en, der højede selve, altså. Wow, så du vidste ikke set dig i din egen spray, så? Jeg flasher fountain. Jeg er også flasht. Jeg ser aldrig min egen sprays. Hvordan ser du ikke din egen sprays? Jeg lukker øjne, og håber min næste. Hvorfor er der en bathroom? En bathroom er blevet short. Nej. Jeg tager en connector. Hvor er... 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 Så må du spread the word, når jeg tager det ind i det hyggeligste stream, du har set. Det vil godt lige at høre. Yeah. Yeah. Yeah, man. Det er hyggeligt at have dig inde, altså. Det her, det er verdens mest lollede stream. Lol. Det er totalt lol. Ja. Det er fordi, at det, jeg synes, det er lolleren at være her. Lol. Langt clear. Nej, der har han AK. Nej, jeg løg. Hej, Light. Hvad for en... Ja. Og en på connecti. Fuck, vi får smisk. Smisk? Smisk, ja. Smisk. Minder mig om ham der. Smisk! Fra, hvad fanden er den hedder? Peter Pan. Fuck dig. Men, hvad? Din ven her, han er hans nede op, så...
30. 25. 30. 20. What? Nice. Oh, han kommer der. Nej! Nej! No! Nej! What? Hvad kan du ikke plante? Jeg kunne ikke nå det alligevel, men... What? Jeg kunne ikke nå det der, men hvorfor kan jeg ikke plante nogen steder? Det virker ret weird. Skal vi... Jo, vi kan godt købe. Thanks, Volvo. Det vil sige, hele boksen er excited. Det vil ikke gøre ben! Lad os bare gøre ben. Det er fordi, de gjorde de aldrig. De vil aldrig nogensinde ekspekte. Ja, præcis. Smisk er det kaptajn Klos eneste og nærmeste ven. Det er det, jeg mente med smisk. Nå, smisk! Kaldte du ikke ham smisk? Og så er jeg smisk bagefter. Jeg har ikke lige smukket op. Nice. Tak. Nice. Det er faktisk så ikke smukket op i det. Heaven clear, heaven clear. Jeg har smukket bagved, jeg skal bare rulle. Jeg planter. Jeg kigger. Smuk af den. Dårlig smuk her. Ja. En connector, en connector. Ja, flasher connector, flasher connector, flasher connector, flasher connector. En mere connector. Gem dig, gem dig. Switch. Nå, oh, nice. Jeg laver ikke en skid. Nej, det er ikke. Ja, det er en god smoke til gengæld. I så den bare ikke. Det er en dårlig smoke. Jeg har kun 7 key. Men ved du hvad? Du giver god stemme. Ja. Yeah. Team spirit. Det er mest lottede stream. It's funny because it's true. Det var det ikke sjovt, da jeg sagde det. Det var mig, der sagde det denne gang. Stor smoke. Bare sag pro flash. Det var ikke min. Jeg sagde pommy. Oh. Jeg er tæt på honey. Sagt lige. Hvem havde? Ja. Jeg er inde på B. To kanaler. Hvem susede? Hey, jeg fik ham. Nah. Så jeg har B. For fuck's sake. Det er klart. To bag en connector og en bag. Kom, begynd at hente bomb, skat. Fritzi. Nå, det er Fritzi, jeg snakker til. Kom med, skat. Ja. Jeg tror, det er dig, der vil være sammen med mig. Hvem fanden droppede bomben? Det gør jeg. Hey! Headshot! Der er en til Kaja. Det er din kæreste, du skyder på. Ups. Hej, skat. Hej. Spiller et farligt spil. Angry. Oh, she's angry. She's dangerous! She's a maniac! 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 Hvad er det for et sæson der? Nej, men det kan virkelig gøre mine ører, når I ser det her. Fuck you guys! Hvorhenne? Hvorfor ikke har bomben med? Der er ingen, der synes, det er vigtigt. Jeg har taget en på B. Ja, vi kalder det sådan lidt for karma, at kajtet... Hvor står den anden skat? Han står lidt til højre. Fuck, jeg er god! Lyt der til højre. Men han er sikkert væk nu. Der er en på A. Lad os bare gå en B, så. Nej. Lad os gå se. Se for kund. Se for Kaja. Let's go. Kaja med stik. Kan jeg nice. Nu fik jeg wasted min smoke, jo. Nu er jeg med. What the fuck? Det er det, I laver, når man ikke holder øje med, hva'? Livestreamer du i morgen? Nej, det er Kaja, der gør det. Yeah. Livestreamer også i morgen kl. 8. Jeg ved ikke helt, hvad det er, om det bliver Sims eller... Og det er ikke klokken 20, det er klokken 8. Ja. Så er der morgen, ikke? Det er meget vigtigt. Kan gå der morgen. Ja, men jeg skal også have Sims.
Jeg kan altid spille semiskultur, der går i morgen, så sker jeg 5. Der er ikke nogen, der er vundet igen. Så kan du have noget kaffe. Ja, roligt, vi er lige gang med clear, ikke? Kan jeg høre, hvad gerne sige, der er ikke nogen, der har på. Men det er også meget vigtigt. Men jeg bliver søvnet nu, ikke? Jeg fucking skriger. Så skriger du. Der er smukke lang. Okay, han er væk. Det er godt. Nej, han har 10 HP. Han står over ved tønderne på B. Drop dem så ikke. To lang. To af lang. Ja. Are you shitting me with this? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal livestream i morgen på valg. Minecraft. jeg tror faktisk, jeg har livestreamet en gang med Axel Lette. Okay. Og med Mika, jeg tror jeg også, jeg har gjort det. Jeg ved, du har lavet en video med Achievement Hunter, eller hvad fanden det var. Jo, vi kan aldrig lade færdigt, fordi Michael ej gider nogen sådan at lave video. Ja, vi prøvede også på det på et tidspunkt. Vi fik aldrig lavet. Nej, vi fik lavet sådan 10 minutter, så var sådan, nej, vi gider ikke det her mere. Nej, vi kunne lave det engang 10 minutter, vi begyndte aldrig. Jamen, vi var der, vi... Det er fordi, jeg kunne ikke komme ind på min Minecraft, jo, det var blevet... Der var ændret det der, så vi kunne ikke komme ind på min. Det er sgu da rigtigt. Snakker vi for meget, Toppe? Må du sige til? Han snakker kun in-game. Vi har voice commands. Jeg har ikke set, der er malet en høne på den der pallende tøj. Det har du set før. That's a big black cock, you know. Big black cock. What the fuck? Well, it's a cock. Kommer folk hjem. Hey, vi har hørt, at de snakker om Big Black Cocks på streamen. Vælder. Vi skal lige vinde den her. Ja, vi skal. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Det skal vi også gøre med. Vi har den her. Let's go, Dago. Du går ind. Vi går af. Hey. Jeg går connect. Jeg flasher bare lige af for... Eller. B mener du? Åh, ja, B. I ved, hvad jeg mener. Og så gør der så grin, når jeg siger... Gamle kan stadig ikke finde rundt på sitene. Nej. De har Molly og smukket langt. En lang. Venner. Jeg tror ikke, vi skal spille mere. Det tror jeg heller ikke. Det er lidt ligesom om, at vores gode moment er væk. Hvilket moment? Hvem købte den, ikke? For et sæt? Ikke den fucking timing. Oh. Nej, jeg har bare for 96. Det var ikke mig, eller hvad? Hvorfor tog han den ikke? Jeg havde taget den, hvis jeg var ham. Det havde jeg ikke. Jeg kan godt smide nogle AK. Rush B. Thomas, du har en AK. Jeg skal rush B. Jeg er smukker, har du set? Der er en, der går barrels. Ja. Nej, jeg har ikke fået optaget den nu. Men jeg tænker måske, at du får den optaget i morgen eller overmorgen. Ja, det er et godt spørgsmål, så det er næst. Nej, ikke min næste video, det skal jeg lige lave først. Ja, i morgen skal det godt. Hold lige for gårde. En heaven. Jeg skal livestream om midt ellers. Rip. Ja, alle sammen, så er det mig. Yes. Lige bag planning. Jeg fik ham. Jeg er fast. En over til venstre, yes. Han er meget lav. Venstre skat. Der til venstre, der. Den kan jeg. Heaven og venstre side. Heaven! Venstre side. Han hopper ned. What the fuck? Han græder. Nå. Ja, det er fordi, for man skal lave sådan en... En livestream livestream highlights. Please don't. I'm gonna do it. Jeg yder fokus på Fritza. Jeg køber bare en AB, fuck it. Bare køber op i. Bare fuck it. Jeg følger efter Kaja, jeg tager nogle dør. Jeg følger efter Allan og tager den, og han dør. Okay. Du skyder Allan. Vi lader en strategi, vi må kun løbe ud en af gangen. Nej. Og vi skal lave en til, hvor vi var på smurf, og så spille chat på det. Det vil jeg gerne. Wow. Jeg har ikke smurf. Det er meget sjovt. Det er min smurf.
Nice. I got a smash you. I can use. Venstre. Hvor er I henne? Nej. Nej, jeg ramte ham ikke engang. Sorry, hvor er I henne? Ramte du ham ikke? Nej. Jeg ramte ham heller ikke. Hvor er det ulækkert. Toilet, AV. Jeg har 100 i liv. Skal jeg kalde den mest nødvendige stream? Det kan jeg godt komme med til. Ja, det er ondt, den er også. Så topper, you got it. Ja, man! Så er der kun 3 til. En lang! Touch him. Okay! Puff! Jeg tror, det er det for i dag. Ja, jeg tror også... Jeg tror jeg også lidt for mit. Nej, jeg mangler 5 XP for at stige level. Nå, jeg tror, vi siger tak for spillet dengang. Det var sgu meget hyggeligt. Og det tror jeg helt godt, at spilles igen. Så tak fordi I så med, og vi snakkes. Hej. What's up, Nathan?